Velkommen til alle sammen. Endnu en video. En lidt anderledes en i slagsen. Fordi i dag, der er der comeback på søndagspodcasten, mine damer og herrer. Nej, ikke noget fast. Men det var fordi, at jeg fik den lille idé, at her på søndag, hvor den selvfølgelig er lagt ud den 1. august, og jeg ved, der er mange af jer, der selvfølgelig starter på gym efter sommerferien. Og så tænkte jeg, at det ville være en meget chill idé lige at lave sådan en enkelt podcast. Så det skal bare lige siges, at søndagspodcasten kommer ikke tilbage fast, og jeg har ikke købt Kraus ud af noget klausul eller noget for relevant podcast. Men Kraus er med, fordi at vi begge to var jo så heldige at blive studenter denne sommer. Så velkommen til Kraus, og ved du hvad, jeg tror faktisk også, at du var den sidste, der var med i søndagspodcasten. Så gik det så shit, at du valgte at stoppe den bagefter? At jeg havde været med. Der var sådan, nej, vi kan ikke fortsætte det her, for Krausen er ødelagt det nu. Nå, lad os bringe ind til emnet. Nej. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg stoppede. Det er sådan 2 år siden jo allerede. Så. Fordi jeg kan huske titlen, det var jo Smutter Hazard til sommer. Så. He did. No. Ja, anyways. Vi kommer til at snakke lidt om hvert i den her. Jeg har sådan lavet nogle korte noter, men vi laver bare lidt sådan free flow. Snakker lidt om hvert, men vi kommer til at snakke om sådan inden vores gymliv generelt, måske kommer man nogle tips, og sådan, hvordan man skal håndtere de forskellige situationer, bare sådan for vores eget synspunkt. Bare lige for at gøre det kort, så Kraus og jeg har begge to afsluttet en HF, så det kan godt være mange af de ting, vi siger, der er måske nogle af dem, der ikke lige passer til at sige STX eller noget, men vi skal nok prøve at sige til, hvis det endelig er. Kraus, jeg har den første notat, jeg har lavet, det første klip, vi skal lave, nej. Nice. Ja, jeg er inde i det også. Nej, men først og fremmest, tak fordi du gad med, Kraus, det er en kæmpe fornøjelse, jeg sætter en super pris på det. Men ja, Kraus, vi skal lige snakke om sådan til at starte med, sådan, vi går way back nu, vi faktisk endnu mere tilbage for dig, men vi skal tilbage til livet. Inden gymnasiet, lige inden gymnasiet, sådan, du ved, op til opvarmning, inden man starter ens tanker, og sådan, jeg ved ikke, om du kort vil forklare sådan lidt din baghistorie, bare sådan, fordi du har jo switchet lidt ud og ind med. Ja, jeg prøvede lidt af det hele i hvert fald, det vil ikke være sådan at sige. Men du må gerne sådan, gøre lidt ud, sådan, altså, hvad er dine sådan tanker inden sådan gymnasiestart, altså sådan, ja. Hvad var dine sådan generelle tanker, sådan om du er hype for det, eller nervøs, eller sådan, ja? Ja, altså, det var sådan, det var lidt blandet, fordi, altså, meget af det kommer vi selvfølgelig nok til at gå lidt i dybden med senere, fordi nu ved jeg, hvad det er, vi kommer til at komme ind på nogenlunde, men altså, overordnet set, altså, så var jeg var i hvert fald meget spændt, og det vil jeg også bare sige, at det til alle, der sidder derude og tænker, at de er mega spændte, der nærmest ikke kan være i det, altså det skal ikke ligge noget som helst i, det er slet ikke unormalt, og I kan sagtens få det vildeste, eller de vildeste år nogensinde, ja. Og selvom jeg har det sådan, så altså jeg var sådan lidt, jeg vidste bare, at jeg altid gerne ville tage en gymnasial uddannelse, så jeg var bare på et punkt, hvor jeg var sådan, jeg havde lige arbejdet på McDonald's i et år der, altså et år på McDonald's, it does stuff to a man, lad mig sige det på den måde. Det var virkelig bare sådan, jeg tænkte, no disrespect, men jeg var sådan, okay, jeg skal videre med mit liv her. Ja, så, men var det ikke også perioden, hvor vi, var der ikke en eller anden fodboldvideo, vi optog, hvor folk kommenterede på det, og det ramte dig sådan, og så valgte du at tape dig, eller et eller andet, var der ikke et eller andet med det? Jo, det var der, vi lavede fodboldvideoer for første gang nogensinde, der i 2017, hvor det var, at man kunne godt se, at det er ikke den bedste trøje, du har valgt. Nej, altså det var virkelig en tight trøje, altså, og den var en størrelse for lille, så det ser værre ud, end det er, ja, men det, man det kunne i hvert fald godt se, at jeg spiste rigtig usundt. Ja, altså jeg tænker også, var det ikke noget med, altså er det ikke noget med på McDonald's, man får gratis frokost? Jo, altså vi måtte spise for 85 kroner om dagen. Ja, men så er det jo basically sådan en meal. Altså sådan. Det var bare en menu. Ja. Altså det, bogstaveligt talt, det er bare, altså hvis jeg arbejder om aftenen, så var det min aftensmad, hvis jeg arbejder om morgenen, så var det min morgenmad. Ja. Altså det var et helt måltid hver eneste dag, konsekvent, der hed McDonald's. Ja. Det var forfærdeligt. Ja. Så valgte jeg bare at tænke, okay, prøv at der skal ske noget. Så jeg har blivet ude i det med gymnasiet. Og som sagt, var meget spændt på det. Men egentlig tror jeg også, at det kommer sådan på, hvilken alder man gør det i, og hvor man er hen i sit liv. Fordi på det tidspunkt har jeg alligevel haft et par år efter folkeskolen, hvor
du ved, jeg havde fået nogle andre oplevelser, som gjorde, at jeg følte mig egentlig sådan okay klar på det. Ja, ja, ja. Ja, min er jo lidt anderledes. Sådan, eller sådan, ja. Faktisk ikke helt. Jo, på nogle punkter. Sådan, altså, jeg holdt jo også lige en pause efter folkeskolen. Jeg havde gået igennem 8. og 9. klasse især, hvor min skoletræthed havde sit peak. Altså, ja. Og til folk, der ikke ved derude, altså vi snakker, jeg har jo den klassiske, som jeg lavede, det var, jeg havde min seng lige ved siden af en radiator. Så dagen inden, hvis jeg ikke gad i skole, så inden jeg faldt i søvn, så skruede jeg fuldt op for radiatoren. God. Og så passede det med, at når jeg vågnede, så vågnede jeg med feber. Det er simpelthen, det er så sygt. Altså, det er, jeg synes, det er commitment. Men det siger lidt om det stadie. Altså, min mor var også i kontakt med mit lærer. Og sådan. Altså, det er jo bare sådan lidt pinligt, men jeg kan jo lige så godt sige det, så bare folk ved, hvor meget mit sådan, skoletræthed har peaked. Men altså, præcis. Men jeg tror, og det er ikke fordi, at sådan, jeg vil give skylden til dem, men i den periode var jeg jo også, der kørte vi jo meget søndagsklubben, fordi at du var jo forsvundet. Men yep, sådan, det er faktisk true. Med Begge og JK og Klaas og sådan noget, og de sad jo op hver søndag og enten spillede VL sammen eller Fortnite sammen, sådan noget, op til 4-5 om natten eller sådan noget. Og jeg kan bare huske, hver gang jeg skulle i seng, du ved, klokken 11 eller 12 eller sådan, der var bare sådan, det er bare så hyggeligt at sidde late night på det så snak, og jeg gad bare godt at have den samme feeling som dem. Men det er jo klart, at de har været igennem alle de ting, som jeg var, og på det tidspunkt var jeg jo selv 15 år, og de var jo op i 20'erne alle sammen allerede. Ja. Så jeg tror faktisk, det, ja, uden de skal have dårligt tilbage, fordi det var mit eget valg, men sådan, jeg tror, de var med til at sådan, inspirere det. Sådan, jeg gad godt prøve at leve det liv, du ved, hvor man også kunne sidde op sent på en søndag. Ja, men ja, så valgte jeg jo så at holde et sabbatår, og så skulle jeg jo så starte på gym, der jeg kan huske op til, fordi i februar skal man jo normalt skrive sig ind, og i februar, der vælger jeg så at sige til min mor og far, som jeg havde aftalt, at jeg skulle på HF, eller bare gymnasiet, efter det der sabbatår, efter folkeskolen, fordi det sagde de, det var bedst for mig, at jeg ikke gad alligevel. Really? Har du ikke hørt den historie? Nu du siger det, så sad jeg sådan, wow, det kan jeg da egentlig godt huske, men det har jeg fuldstændig glemt. Okay, nu skal du så høre det vildt, fordi så i februar, jeg har fødselsdag, så vi tager ned på Bones og spiser, og så siger min far for sjov, men jeg glemte det på det tidspunkt. Det er sådan, det er lidt mere sjov historie for mig måske, men sådan, han siger, skål, det var ærgerligt, kun en af mine børn fik studenterhund på, det var fordi min storesøster er student. Det siger han sådan lidt, men jeg glemte det, men sådan, på det tidspunkt, der var jeg også sådan lidt sådan, jeg skal prove ham lidt på oven. Wow. Men jeg ender så faktisk ikke med at gøre det. Og så når vi hen til april, og jeg ligger og dårner ned i sengen, klokken 11 om morgenen eller sådan noget, eller 11 middag, og så får jeg et opkald fra, hvad hedder det, en studievejleder, er det ikke det, der hedder? Ja, og hun tvinger mig lidt op på et gymnasie, hvor jeg sådan lige skal have en snak med hende og så videre. Og jeg havde jo allerede der sådan, det var jo i april, så det er 2 måneder senere, jeg havde været indstillet på, jamen jeg skal ikke i skole. Ja, præcis. Og så kommer jeg derop, og jeg sidder sådan lidt sådan, nej, jeg har ikke lyst, og så ender hun med at få mig overtalt til at faktisk gå op på en HF. Og så tog jeg op. Wow. Ja, og så tog jeg optagelsesprøve, på grund af, at man har været et år væk fra skole, og så skal man åbenbart, så skulle jeg åbenbart gøre det. Okay. Og så blev jeg så skrevet ind. Det var en ret easy optagelsesprøve. Ja, det, man skal virkelig, ja, sorry, men no. Anyways, så kan jeg bare huske op til, jeg kan egentlig huske sådan, når man så var jeg anstillet på, at det skulle jeg i gang med, men jeg var også sådan lidt, da jeg nåede slut juni, hvor vi er nu, hvor der, eller juli er vi jo så endnu, men sådan juli, august-ish, der kunne jeg godt mærke på mig selv, okay, nu slutter det her snart, altså jeg kan ikke så længe hver dag, som jeg havde gjort præcis, der, præcis. Og man skal lige pludselig tilbage i skole, og ej, jeg ved ikke hvad, men det der, altså det vilde er jo at tænke på, hvis jeg ikke havde fået det opkaldt i april fra en studievejleder, så ved jeg ikke, om jeg var kommet på HF. Det er en good point, ja. Ja. Det er faktisk jo. Så det er en lidt vild historie. Men ja, det var sådan en spænding op til, tror jeg. Hvad med sådan din første dag, eller sådan, ja, altså, var det sådan meget korm for dig? Altså, jeg har lige holdt et spørgsmål først og fremmest. Ja. Har du nogensinde fortalt din, altså, hvornår fortalte du din mor det med, at du lavede radiatortrækket? Jamen, jeg ved faktisk ikke, om jeg har fortalt det til en, eller delt historien. Okay, nice. Well, hvis man lytter til podcastet, så finder man det i hvert fald. Ja, ud af det, kan man sige. Så får man en historie der videre. Det kan godt være, at lige går ud og fortæller det, efter vi har optaget det her. Men det er bare, jamen det er bare fordi, altså jeg havde selv min egen tricks også dengang, og jeg spiste, i hvert fald 8. klasse var rigtig slem for mig, 9. klasse var faktisk fint, men 8. klasse var jeg også bare, det var altså, mindst en gang om ugen i hvert fald, så var der lige en pjek dag, du ved. Og det er sådan,
noget jeg faktisk synes det var fedt, det var at komme til min mor bagefter og fortælle, du ved, efter man har, altså efter jeg har fået huden på, så var jeg sådan, hey mor, du ved, back in the days, så lavede jeg faktisk, og det sjove det var, at hun var bare sådan, well, det vidste jeg godt. Ja, jo, altså jeg tror sådan, de gange jeg har sagt til mor, jeg er syg, så vil hun også bare være sådan, det er du ikke. Ja, men, ja. Nemlig. Nå, men anyways, med hensyn til den første dag, ja. Altså jeg kan i hvert fald, jeg kan faktisk huske, at jeg kommer for sent. Så det var en fantastisk start, men det var sådan, vi skulle mødes i sådan nede ved kantinen, hvor man så blev sendt ud i sine klasser, du ved sådan, hver klasse blev sendt ud en efter en, og da jeg kommer ind, der var det sådan lige gået i gang med at snakke eller sådan noget, så det var ikke sådan, fordi jeg kom sådan, du ved sådan, ind ad døren ind i klassen og bare sådan, hey, første dag, kom for sent. Men det var sådan lidt, på den anden side, så tror jeg bare, jeg forberedte mig rimelig godt på, hvad de kunne forvente af mig fremadrettet. Ja. Men altså, udover det, første dag var faktisk virkelig fed. Nå, ja. Det var sådan, altså, nu kan jeg ikke huske sådan helt så meget af det, men jeg tror måske, grund til, at jeg synes, den var fed, var fordi, at jeg havde forestillet mig det absolut værste. Mm. Altså, fordi jeg er det stadig den dag i dag, men specielt dengang, da jeg ikke vidste så meget om mig selv faktisk, sådan psykologisk, der var jeg rigtig usikker på alt. Ja. Altså alt, jeg ikke havde bare den mindste lille forestilling om, det kunne slå mig helt ud af den. Så jeg var klar på den første dag, at jeg havde nærmest lyst til at droppe ud allerede efter den dag. Så da det faktisk var, jeg kom hjem, og det var sådan en rimelig calm dag, så var jeg egentlig sådan, det er faktisk rimelig fint. Okay, jamen, du fik faktisk en god start. Ja, mit, det var det komplet omvendt. Okay. Altså, jeg føler sådan op til, der var jeg sådan, var klar til at give det en chance, og man var blevet skrevet ind på det der lecture der, så man kunne begynde at se en schema, og jeg synes, det var fedt, at man ikke skulle sidde i det samme lokale hele tiden. Og jeg synes, det var fedt, at man... jeg ved ikke, om det bare var mig, jeg spurgte faktisk aldrig indtil, da jeg var i folkeskole, men jeg følte jo sådan, med folkeskole, der var der sådan, hvis du ikke møder op klokken 8 eller 9, eller 8:30, hvor man skal møde normalt fra 8 til 3, så får du fravær for resten af dagen. Så du kan ikke bare skippe et modul, ligesom du kan på gymnasiet, for eksempel. Det er rigtigt. Så det var en af de bonuser, jeg sådan så i gymnasiet. Men jeg kommer op, og sådan, det første, jeg tænker, det er ikke for at skulle lyde for selvfed overhovedet, men det første, jeg tænkte, det var bare, please ikke sige, jeg skal gå i klasse med sådan, du ved, en gruppe drenge, som kender hinanden, og så de ved, jeg for eksempel er fra YouTube. Selvfølgelig. Det var den første tanke, jeg havde med det samme. Jeg var sådan, please nej, fordi jeg var alligevel holdt et sabbatår, så det kunne godt være, at der var nogen et år yngre eller sådan noget, som måske så mig. Så det var min første tanke. Det var der heldigvis ikke nogen, der var. Men jeg bare husker, sådan, vi skal præsentere os selv, og alle de sådan, altså der er en af dem, som også endte med at blive en af mine gode venner, men han introducerede sig selv og var sådan, jeg skulle egentlig ikke have gået her, eller sådan noget. Jeg vil hellere have gået på et andet gymnasie, eller sådan noget. Og alle andre var også bare sådan, jeg ved ikke, hvorfor jeg er her, og vi ved ikke, hvad vi vil med det, og folk var bare så totalt nedladende og indelukket, og jeg var bare sådan, jeg kunne huske, da jeg mødte op også, der, jeg har jo ikke gået skole i et år, eller lavet noget faktisk i et år. Så jeg følte, at jeg ikke hørte hjemme på gymnasiet. Sådan, altså, jeg var sådan, det er ikke mig det her længere-agtigt. Og jeg var indstillet på efter første dag, at okay, efter 2 uger, så dropper jeg nok ud. Shit, det er godt nok vildt. Det var jeg ret indstillet på. Sådan, jeg var også ret indstillet på, inden gymnasiet starter, sådan, hvis jeg kommer forbi december, altså det første halvår på gym, så klarer jeg det. Så klarer jeg resten. Fordi så føler jeg, at det ikke var worth it længere at droppe ud. Ja, jeg kan godt se, hvad du mener. Ja, og det var især efter 2 uger, så, hvor vi op til noget Food Life kval eller sådan noget, oppe i Aalborg. Og det var den første weekend, hvor jeg skulle lave noget, hvor du ved, jeg kom hjem, og så kunne jeg ikke bare ligge og slække om mandagen. Jeg skulle faktisk i skole jo. Ja, præcis. Og jeg sidder op på togstationen et eller andet sted, oppe i Nordjylland, og skal hjem. Og der ringer jeg til min mor, sådan 2 år inde i gymnasiet her, og sådan ringer og siger, jeg har lyst til at droppe ud. Jeg vil gerne droppe ud. Hvordan dropper jeg ud? Jeg tror, jeg har hørt det her før, præcis. Jeg har lyst til at droppe ud, og hun blev ved med at sige til mig sådan, fordi det var meget seriøst snak om mig, sådan, jamen det er fair nok, det er jo dit eget valg, og sådan var det jo også, da jeg fik mit sabbatår efter 9. Det er jo dit eget valg, de er måske ikke enige, men hun synes, jeg skulle give det til efterårsferien. Mm. Det sagde jeg ja til. Okay. Ja.
Og så ved jeg ikke sådan, altså det der var turning point, nu ender det også bare med, det er mig, der sådan snakker fucking meget. Men sådan, nej, det er fint, ja, men det, min næste notat her er også sådan starten, og det er ved at droppe ud, skråstrejt droppe ud i historie. Så hvis du også har nogen lige om det, så skal du også gerne komme med dem. Jamen, der er rigeligt. Ja, men det er fordi, jeg kommer jo så, en måned senere, sådan, der kommer der en introfest. Og sådan, jeg har ikke, altså, jeg har i folkeskolen været til max. 2 steder, hvor jeg havde drukket eller sådan noget. Hvor en af dem var hos JK, hjemme i, eller Fredericia der med Big og JK og den der, og den anden gang, jeg kan ikke engang, det var til den afslutning eller noget. Jeg var faktisk ikke sådan en fan af alkohol eller fest eller sådan noget. Og så til festen, der møder måske en lille sød pige. Okay, lille, nu skal det ikke misforstås, okay? Don't get me, okay, ikke misforstås. Nå, men det gjorde sådan, at det var sådan lidt, ja, det gav mig lidt motivation til at blive på gymnasiet. Okay. Ja. Fordi jeg havde planer om at droppe ud af alt det der, men sådan lige pludselig skulle jeg jo så, vi gik ikke, hun gik på STX, og jeg gik på HF, så det var sådan i pauserne, der kunne vi jo så mødes og sådan snakke lidt og lidt af hver. Og det kører bare op i mit hoved, og det gjorde lidt sådan, tror jeg, at jeg glemte sådan tiden ret godt. Okay. Ja. Og så endte det så med, at jeg... Så endte det faktisk med, at hende og jeg, hun kuttede kontakten i december. Ja, okay. Men, det var ikke der, jeg troede, var på vej hen med den sætning. Men, okay. men det er så med, at jeg jo nåede december. Og da jeg jo sagde til mig selv, indkøb, hvis jeg når forbi december, hvis jeg når forbi juleferien, og det var også vores første eksamen, vi havde idræt eller sådan noget, så skal jeg nok klare gym. Så jeg nået forbi der, hvor jeg sagde, og så vidste jeg godt derfra, at sådan, nu kan det køre i flow. Men ja, præcis. Nu, hvis du, jeg tænker også, du har en god chef, fordi du har jo faktisk droppet ud. Ja, 2 gange da. Ja, og den ene gang ved jeg, at det måske ikke helt droppet ud, men du havde planer om at droppe ud. Ja, præcis. Det kan man godt sige. Faktisk, Jørgen, jeg havde en pointe til det, du var inde på med... du sagde det der med sådan den første dag og sådan noget der. Ja. Også fordi altså nu, altså rigtig gang går meget ud af, og specielt de, altså kom ind på de punkter, hvor jeg ved, at jeg i hvert fald selv havde problemer, og det kan være, der er nogen, der sidder derude og tænker, ja, 100, ja. At det der, altså måske har de det på samme måde, som jeg havde det dengang, og så bare kom ind på, hvordan klarer jeg igennem det, fordi det der med den første dag, der var jeg, at jeg var meget opsat på, at jeg skulle gøre, altså ikke noget ud af mig selv, men du ved sådan, at folk skulle, altså jeg vil gerne sørge for allerede fra starten af, at komme på god fod med alle sammen, du ved sådan, være den der type, der sådan kunne snakke med folk, crack jokes, alle de der ting der, du ved sådan, når folk kom hjem, så var de sådan, åh, ham der er Mads der, skal vi begynde at snakke med, og sådan noget der. Og det er sådan, jeg opdagede faktisk rimelig hurtigt bagefter, at, altså okay, altså selvfølgelig skal man, eller ikke skal, men selvfølgelig er det en rigtig god idé, at, altså, finde venskaber og sådan noget der, men man skal ikke tro, at det bare er noget, der sker sådan der, og hvis du ikke får det fra day one, så er du ude af det. Ja. Altså det, det er jo netop det, du er legit bundet til dem, eller måske det er jo introklasse, men du er ret sikkert bundet til de her personer næste 2-3 år alligevel. Præcis. Så med tiden skal I sgu nok, altså til dem, der klinger, skal sgu nok komme til at klinge på et eller andet tidspunkt. 100%, altså, og det kan, altså en af dem, faktisk sjov nok, sådan, i morgen, når vi optager det her, der skal jeg mødes med de personer, som det var, jeg var tættest sammen med, da jeg gik på HF, og jeg tror, der gik måske en måned, før vi sådan rigtig begyndte at snakke sammen, og det er sådan, altså, jeg havde jo forestillet mig, at det var nogen, jeg allerede fra day one, du ved, så skulle vi nærmest hjem og tilføje hinanden på Facebook og sidde og lave, altså, og snakke og alt muligt, det var sådan, altså, Så det vil være, altså jeg skulle komme med mit første tip i hvert fald, så er det til folk derude, ikke at, altså ikke at gå og tænke alt for meget over det, hvis, altså, hvis det er noget, der fylder op i hovedet, så synes jeg i hvert fald, det er ikke det, I skal tænke allermest over, fordi sådan noget, det kommer ofte meget naturligt bare med tiden. Ja, altså mit, det var også sådan, jeg tog kort initiativ til nogen. Jeg føler sådan, eller ja, nu lyder det også mega selvviskagtigt, eller hvad man kalder det, men jeg føler faktisk, at jeg er en god nok menneskekender. Så sådan, jeg spot, du ved, man kigger rundt i klassen, spotter sådan, hvem kunne man bond med? Præcis. Og dem gik jeg så hen til sådan, en af mine gode venner, Rasmus. Vi stod til idræt, eller sådan, og så stod han alene, og jeg var bare sådan, jeg skulle bare over og spørge ham, fordi han havde fodboldstøvler med til idræt, og vi skulle spille fodbold, og så er sådan, om det kan være, han kan lide fodbold, og så begyndte man sådan at snakke sådan, og ja. Altså, men jeg føler ikke, det var sådan det, der startede ham og mit venskab, fordi det var mere sådan, du ved, sådan
interview-agtig, eller sådan, altså der var en maske på en eller anden måde, når man snakker til hinanden, hvor jeg føler sådan, det kommer bare mere naturligt-agtigt, altså det skal sgu nok komme med tiden, sådan, enten kommer det i undervisning, eller, og jeg vil også anbefale til folk, sådan, fordi jeg var ikke sådan super meget til alkohol, og jeg mit sabbatår var jeg ikke super social, jeg var ikke ude til så mange ting, eller sådan, altså, så jeg vil anbefale folk, når der kommer fredagscafé, og når der kommer introfest, og sådan nogle ting der, selvom man ikke kan lide alkohol, og selvom man måske har det svært ved det, så prøv at tage sig sammen til at tage afsted. Ja, 100%. Fordi det, jeg føler, det er virkelig nogle steder der, især, nu ved jeg jo, du måske ikke er så fan af alkohol, men det, i hvert fald, når folk får alkohol i blodet, så åbner de sig jo mere op. Og det er i hvert fald sådan, jeg blev, altså vi havde efter 2 uger vores første fredagscafé, og det var ikke fordi, jeg havde planer om sådan at være til den. Jeg var sådan, jeg gad egentlig godt hjem, fordi der var Weekend League og sådan lidt af hvert. Oh god. Men ja, jamen, præcis, og det var sådan min tankegang var på det tidspunkt, sådan, jeg skal jo bare hjem og streame eller sådan noget. Men jeg var sådan, nu bliver jeg. Og det endte som er sådan, at det var legit, de 2-3 venner, som jeg nok endte med at snakke mest med, af drengene i hvert fald, det var jo så dem, jeg sådan begyndte at bonde med derfra, efter 2 uger. Og det var til den fredagscafé, hvor du sådan starter. Det er netop, når du kommer der. Så jeg, igen, jeg er også lige for at slutte det der af. Altså, jeg vil anbefale folk, selvom man måske ikke har lyst lige i momentet, prøv at tage jer sammen. Og sådan, hvis I ikke kan lide det, når I først er der, og når I har været der en time, eller sådan givet det en chance, så må man gerne, altså så må det jo være op til jer selv. Så det er helt fair. Ja. Men sådan, giv tingene en chance, og sådan være åben, og være klar, og sådan, fordi det er sådan, så vil folk da også meget mere fra starten. 100%, det er virkelig, altså bare, altså, hvis der er én ting, man bare skal sørge for at være, så er det nemlig bare, ja, open-minded, altså, og bare så længe man virker som en, der er interesseret i at være en del af fællesskabet, så skal folk også nok opsøge dig, hvis du ikke selv opsøger dem i hvert fald, altså helt klart. Nu kan vi så hoppe tilbage til det med drop-ud-historierne, fordi, ja, der, selvom jeg så indtil videre egentlig har fået det til at lyde som om, at det egentlig lyder til, at det var en virkelig god tid, jeg havde på HF, så kom der jo desværre de udfordringer lige pludselig. For mig, der var det simpelthen bare, det var fraværet. Ja. Altså det havde, jeg havde latterligt højt fravær. Og jeg har hørt sådan efterfølgende flere historier omkring, at jeg, altså, jeg blev jo, det endte med, at jeg blev smidt ud for første gang. Det var lige starten af andet år. Mm. Wow, så du har været igennem første år, og så blev hele første år. Og det er derfor, jeg synes, det er fucking sejt, fordi jeg vil slet ikke kunne klare det, hvis jeg var sådan enten droppet ud, eller smidt ud i år, fordi så ved jeg, du ved, så skal man tage indhente det år igen-agtigt. Jamen, altså, man kan sige, på den ene side, ja, på den anden side, altså det, der var det positive ved det, det var, at de fag, jeg havde gennemført på første år, skulle jeg ikke tage igen. Nå, okay. Og det var tilfældigvis sådan 3 af de fag, det var biologi, kemi, geografi. Ja. Det er sådan, hvis du kan finde 3 fag, jeg hader. Nej, undskyld, det 4. fag endda, det var matematik. Det er tilfældigvis de 4 fag, jeg hader absolut mest. Så det var virkelig sådan, det var faktisk meget rart, at det med sig var overstået, så var idræt faktisk også overstået. Men det var faktisk de samme, vi begge to havde gået på HF, men ja, det var også de samme fag hos mig. Sådan, ja, præcis. Og det var bare noget lort med din naturfag. Jamen, det har aldrig været en bedste vand, så det er i hvert fald, hvis der er noget, der trækker ned på mit snit, så er det dem i hvert fald, det var godt nok ikke kønt. Ja. Men ja, første år gennemført, var lige startet på andet år, 1 måned inden, så jeg tror faktisk, jeg har fortalt den her på relevant podcast. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har hørt om den podcast før. Men hvis I ikke har, så ligger vi i top 20 på Spotify. Det er nyt. Nå, men i hvert fald så var det sådan, at på andet år, hvor jeg lige var startet, der havde jeg jo fået en advarsel. Der stod, jamen Mads, prøv at høre, du skal komme nu her på mandag. Det er absolut sidste chance. Hvis du ikke møder op, så bliver du udmeldt. Mm. Og jeg var sådan, okay, ved du hvad, last chance, jeg giver det et skud, ser hvordan det går. Så endte jeg så med at sove over mig. Det er jo fuldstændig sindssygt. Så jeg vågner op der den mandag, jeg vågner legit op til en mail, hvor der bare står udmeldt. Ej,
jeg var bare sådan, jeg var helt færdig, mand, for det var bare sådan, og problemet var, at jeg havde ikke fortalt min mor eller far noget som helst, altså ikke engang jeg havde fået advarsel eller noget i den stil, så da jeg kommer til dem og forklarer sådan, hey mor og far, jeg sagde faktisk ikke, at jeg var blevet smidt ud, jeg sagde bare, at jeg overvejede at droppe ud, og de var sådan, ej Mads, det synes vi ikke, du skal, prøv at give det en chance, og problemet var, Jeg kunne ikke ændre på udfaldet. Det var sket. Jeg var blevet smidt ud. Altså, jeg var så presset. Det var helt ekstremt. Ja, det var forfærdeligt. Virkelig, virkelig en faktisk bare en total elendig periode lige der. Kort, hvornår har du bare lige sådan, hvornår fortalte du det så rigtigt, at du faktisk blev smidt ud? Er det hvor du blev student her? Ja, jeg fortalte det sådan dagen, hvor jeg blev student. Og det er sådan, jeg har gået og holdt på den ting, og jeg har tænkt, okay, altså lige siden den dag, hvor jeg faktisk blev smidt ud, tænkte jeg, en eller anden dag, når jeg gennemfører den her uddannelse, så skal de have det at vide. Wow. Ja, så det var bare, det var simpelthen bare en elendig oplevelse. Var det første gang? Ja, det var første gang, hvor jeg rent faktisk blev smidt ud. Okay, og hvad skete der så? Jamen, så var jeg jo sådan lidt, shit, hvad sker der nu? Mm. Hvad skal jeg lave nu? Jeg kan huske, at jeg fik jo så in the end overtalt mine forældre til, at jeg måtte droppe ud i godsøjen. Og det blev så egentlig, altså jeg sagde til dem, at jeg ville bare lave YouTube, og jeg ville give det skud og se, hvor langt jeg kunne komme med det. Og det var sådan, det havde jeg overhovedet ikke planer om på nogen måde, for det var egentlig bare sådan lidt en dækhistorie. Og så tror jeg, det er sådan et par måneder senere, så finder jeg ud af, at der er det her, der hedder enkeltfag. Ja. Hvor det så er, at du tager en HF, men du vælger selv, hvilke fag du vil have, og hvornår du vil have dem. Så du tager det lidt i dit eget tempo, kan man sige. Ja. Det var også noget, jeg kiggede på faktisk, inden jeg startede. Inden du overhovedet var startet? Ja, ja. Men det var fordi, igen, den her med, at jeg var skoletræt, og sådan, hvis jeg kunne sådan, tage det stille og roligt, så ville jeg gøre det. Men ja, nå, fortæl videre. Præcis. Jamen, jeg kan virkelig højt anbefale det i hvert fald, hvis det er. Men jeg starter så på 4 fag allerede til januar igen. Og det var jo få måneder efter jeg var blevet smidt ud. Ja, men det var, har det så været men hvad sagde du, var det ikke efter en måned eller sådan noget? Så det er september du blev smidt ud. Ja. Ja, der omkring har det i hvert fald og været. Og så starter du i januar. Så starter jeg så i januar, som det var så januar 2019. Ja. Hvor da jeg så starter på det der enkelt fag. Og det viste sig bare at være en kæmpe succesoplevelse, okay. de fag jeg tog der. Det var virkelig sådan, altså jeg havde stadig mine issues med fraværet og sådan noget der, men altså det var i hvert fald mere overskueligt, fordi det var kortere dage, det var, du ved, færre fag på én gang. Det var sådan, så sådan overskueligt ikke lige var til det, så var det alligevel, du ved, jeg kunne lige komme igennem det. Ja. Så det gennemførte jeg så til 2018. Det var så sommeren 19. Ja, sommeren 19. Ja. Og det var så der min... Ja, det var der, jeg faktisk skulle have været blevet student jo, med min gamle HF-klasse. Ja. Det var ikke særlig fedt. Ej, at se mine klassekammerater stå der. Prøv at, og det er en af de grunde til, at jeg low-key, fordi jeg har ikke været sådan i tvivl, eller jeg har sådan været lidt i tvivl om, hvad jeg lige skulle bruge min gymnasiale uddannelse til. Men sådan, jeg tog en HF, fordi så vidste jeg, at efter mit sabbatår, så hvis jeg tog en HF, så vil jeg være færdig om 2 år. Og det vil passe med, at de venner, jeg havde haft i 9. klasse, jo blev færdige med deres STX efter 3 år også. Fordi jeg vil ikke kunne klare, hvis jeg skulle kigge over alt på Instagram og alt muligt, hvor jeg så dem blive studenter et år. 100%. Og ja, lige meget hvad, så havde jeg taget en HF, så det var ikke det, der sådan spillede ind. Men jeg kan huske, da jeg sådan kom i tanke om det, der var sådan, fedt. Sådan, fedt. Men jeg kan godt forestille mig, hvis man har set sin gamle klasse blive studenter, sådan man forestiller sig op i hovedet, at jeg kunne faktisk have været færdig nu. Jeg kunne have stået der. Ja. Fordi jeg var mødt op, fordi jeg var jo stadig gode venner med mange af dem og så videre. Mm. Og det var bare mærkeligt. Yeah. Altså legit bare stå der og se dem alle sammen være igennem, da jeg var sådan, well, jeg mangler stadig en 6-7-8 fag eller sådan noget. Der var lang vej for mig nu der, så det var sådan, det var lidt hårdt, men på den anden side var det egentlig også meget motiverende. Mm. For det var sådan, okay, jamen, jeg kunne mærke på mig selv, hvor meget jeg gerne ville stå der, så det var sådan, okay, hvis du gerne vil stå der, så er du fandme også nødt til at kæmpe for det. Tage sig sammen, magtigt. Lige præcis, ja. Og det var jo så det, jeg forsøgte, fordi jeg startede jo så på enkeltfag igen.
Ja. Eller altså du ved, jeg tog så de næste fag jeg skulle til. Og så skete det sgu lidt igen, som med det gode gamle HF, at det fungerede ikke. Fravær eller hvad? Ja, præcis. Og det var så, da jeg rent faktisk selv valgte at droppe ud, og det skete i, jeg tror det var december, 19. jeg valgte at droppe ud der. Ja, præcis. Ja. Så det var så de to gange, jeg faktisk endte med at Var det den periode, hvor du gerne ville blive kok? Ja, præcis. Det var den, jeg havde lige en enkelt måned, hvor jeg var full on på, at jeg ville sgu gerne blive kok. Jeg kan huske, du har sagt det på relevante podcast, har du ikke? Jo, det er vildt at tænke på sådan noget, der er ikke, fordi det er sådan, når du kan tilbage for sådan noget, hvor du, at du præcis, sidder seriøst og snakker om det, hvor du sådan, og nu sidder du bare og kigger sådan lidt, okay. Jeg er bare sådan, jeg er så glad for, at jeg ikke gik den vej. Yeah. Fordi no disrespect til folk, der gerne vil være kok. Det er slet ikke noget der. Det er bare sådan, jeg kan absolut ikke se mig selv i det. Altså, jeg tror virkelig bare, jeg har været en periode, hvor jeg var så usikker på alt, hvad jeg ville. Var Joko ikke også sådan lidt sådan, du ved, lidt... Men jeg kan bare, reagerede han ikke så lidt, altså... Hvad? Altså, jeg kan ikke huske, jeg vil nærmest ønske, jeg kan huske, hvilken episode det var nu, men han var godt nok... Altså, jeg ved ikke, hvad man skal sige. Det er ikke, fordi han ikke... Altså, selvfølgelig vil han jo støtte bag det, men man kan godt se på, om han så har tænkt, ew, crowd, shut the fuck up. Stop. Jeg kan bare huske nemlig altså, sådan, det var et eller andet sådan noget, han var sådan, kok, eller et eller andet, jeg kan bare... Ja, præcis. Altså, og det var også så kok, random. Kok som i restaurant, ikke sådan, han kiggede ikke på en pik. Og... Okay, nice, man. Nå. Anyways, ja... Og så var du, har du vel været et halvt år off? Ja, det var jo så i, det var så der vi kom ind i 2020, som jo vi alle sammen mente skulle være et fantastisk år, men det gik ikke den vej. Ja. Så det var der jeg arbejdede halvt år for Volt. Ja. Og der var jeg sådan så dybt seriøst der nåede jeg til den erkendelse af, at jeg var slet ikke klar til at tage en HF. Altså jeg var uafhængigt af hvad jeg ville, om det var kok eller om det var noget andet helt tredje, whatever, så vidste jeg bare, jeg skulle ikke prøve på en HF igen lige foreløbig, fordi det var slet ikke mig nu. Og så jeg tror bare, at jeg har det der halve år, hvor jeg faktisk lader være med at tænke på, hvad det er jeg egentlig vil, men bare fokusere på at udvikle mig selv. Og det var en virkelig virkelig fantastisk beslutning, fordi jeg hang så meget fast i det der med, at jamen, der er et eller andet end goal, og jeg skal hele tiden sørge for at kæmpe mig hen mod det, hvor i stedet for på det halve år, der var det sådan lidt mere en, okay, der er stadig det der end goal, som er at komme igennem en HF, men altså, jeg har ikke brug for at, du ved, hele tiden være i gang med at arbejde mig hen mod det. Nej, det er præcis. Altså, det må handle måske også bare, altså ikke bare om at få huen på, men også andre ting rundt om, hvordan man sådan kan rykke sig personligt og som person. Det kommer vi også lidt ind på, faktisk, men ja. Ja, præcis. Så det var, så det halve år der, det var fantastisk for mig. Og så tror jeg faktisk, og det er lidt sjovt det her, men jeg er simpelthen nødt til at give kæmpe stort skud til min fætter, fordi der var på et tidspunkt, hvor min eks og jeg, vi skulle køre hjem fra en fest. Og så da vi så sætter ham af, altså han er Stang Bacardi, men når han er fuld, så bliver han rigtig, rigtig sådan, du ved, omsorgsfuld, supportive, for rigtig sådan... Ja, det er ligesom du mig. Ved, han bækker bare alt op, du ved, bare sådan, du er bare den vildeste, du er den fucking sejeste, og sådan noget der. Og så sidder vi og har en eller anden samtale i bilen, hvor han spurgte mig sådan en, sådan, hvad vil jeg så? Og det var sådan et par måneder inden sommerferien måske, og jeg var sådan, prøv at høre, jeg ved det ikke. Og han sagde bare sådan... Mads, ved du hvad, jeg synes, du skulle prøve at give det et sidste skud med HF. Og bare det, at det er så random, fordi man, bare det, han sad sådan og var sådan, ayo, Mads, du er den fucking vildeste, jeg ved, du kan det her, du skal prøve den HF der igen. Det gav mig et eller andet. Så jeg endte med at søge ind igen. Og jeg endte så samtidig med at søge, professionel hjælp med en psykolog. Og det var så sommeren 20, jeg startede både på skole igen, eller altså på HF, og ved psykologen. Et år senere står jeg her den dag i dag, fik huen på, og jeg har det desuden meget, meget, meget bedre psykisk. Yeah. Så det var sådan, du ved, det sidste år, hvis vi bare går tilbage og kigger på, det var altså et år, og jeg rykkede mig så latterligt meget. Ja, altså, altså jeg har da sådan, altså jeg var faktisk også, jeg kom lige i tanke om,
at mit, det kørte jo også meget smooth, fordi jeg var lige kommet forbi i december. Og jeg var sådan ret indstillet på, okay, det går godt, og min klasse er virkelig begyndt at klinge, og så når vi februar, tror jeg det er, og så kommer jeg i tanke om en ting. Det her, det er ikke min klasse jo. Det er jo introklassen. Åh, ja, det er rigtigt, ja. Og vi er vitterligt lige sådan begyndt at virkelig vibe sådan alle sammen. Jeg kunne legit, altså jeg var nået en fase, og sådan var jeg også i folkeskolen, sådan jeg kunne gå over til alle og bare snakke med dem, ja. Sådan. Alle, der var, jeg følte i hvert fald, at alle har hadet mig, men altså, jeg følte, jeg kunne legit gå over til alle, og sådan, så vil de sige et eller andet sådan fedt til mig, eller sådan, det kan jeg godt lide, sådan, bare for alle med. Helt sikkert. Men så slutter intro, eller ja, vi kommer også ind i vores nye klasser, og det, jeg er jo så, eller uheldig, det ved jeg ikke, men de fleste, jeg har gået i klasse med, de vælger at tage idrætsparken, eller hvad man kalder det, der var sådan en fagparker, man skulle vælge. Men jeg var indstillet på, at jeg skulle tage mediefagsparken, fordi jeg var meget det der med film og lave film, alt det der, det var sådan, okay, det lød fedt, kunne gøre i skolen. Præcis. Det var jo så kun tre fra min introklasse, der valgte at flytte over i, og en af dem var blandt andet ham der Rasmus, som jeg nævnte tidligere, og han havde også planer om at tage idræt, men jeg fik ham fandme overtalt til at blive over på mediefag. Wow. Og han fortryder det ikke den dag i dag. Okay, det er altså noget. Det er virkelig, virkelig lækkert. Men lige meget hvad sagde jeg også til mig selv, sådan, at det skal ikke være fordi, at alle mine andre venner tager idrætspakken. Jeg vil gerne det der mediefag, så derfor så tager jeg den. Ja. Problemet var så, at den anden klasse, vi gik i P-klassen, og der var en Q-klasse. Og Q-klassen, de havde simpelthen også alle sammen valgt at beholde den pakke, de allerede havde fra intro-klassen. Så det der basically skete, det var, at mig og Rasmus, en tredje, som så var en anden fra vores klasse, som vi ikke snakkede sådan super meget med. Vi røg basically ind i en hel klasse, som var samlet sammen, du ved, støbet sammen. Og så kom vi ind som sådan tre nye elever. Ja, okay. Og jeg kan bare huske, at jeg kommer der ind og det var stramt. Det var en helt anden type klasse. Der var ikke gang i den. Rasmus der, vi havde fået tilfældige pladser. Og han har selvfølgelig fået en plads lige ved siden af en af sine gamle folkeskoleveninder, så han kunne snakke så easy med nogen fra starten af vores nye klasse. Og jeg sad for mig selv ned i hjørnet og var sådan, nu gik det endelig godt. Og selvfølgelig skulle jeg have lidt modstand. Selvfølgelig. Ja, og der var sådan tre piger, der sad over i hjørnet, som lignede lidt nogle, det har jeg sagt til dem, og det kan de også godt forstå, lignede nogle bitches, som bare sådan, de vil bare lave noget sådan, du ved, drama. De sagde med at blive nogle af mine bedste veninder i dag, så det er ikke fordi, sådan, der er noget sådan stort over det, men så det lignede, det var dem. Jeg kiggede rundt og var sådan, hvem kunne jeg vibe med? Selvom de lignede nogle ikke så imødekommende piger, fordi de sad meget for sig selv, så lignede de alligevel nogen sådan, det er dem, jeg skal snakke med i den her klasse. Okay. Men jeg bliver ret træt af det der, og igen, jeg får lidt den der tanke faktisk med at droppe ud. Men jeg var alligevel stadig det der med, sådan jeg kommer forbi december, jeg skal nok klare det, presser mig lidt selv ud i det. Vi er i februar, der er 4 måneder til sommerferien, godt og vel. Men bang, så rammer corona. Legit, at corona har savet min as, fordi jeg var virkelig sådan på vippen til at være sådan, jeg magter ikke det her med, og jeg begyndte at have mere fravær og lidt af hvert. Og så kom corona jo, hvor vi bare skulle sidde hjemme. Og det træk jo sindssygt meget ud. Det træk jo helt ind til juni, før vi kom i skole igen. Og så tror jeg bare lidt, jeg glemte det. Og så afsluttede vi jo de der værste fag, altså matematik, som du sagde, geografi, kemi, biologi. Det var det samme for mig. Det var virkelig lort. Og så kiggede jeg bare på sådan andet år. Der starter vi med mediefag, som var vores fagpakke, som jeg ser så meget frem til. Så har vi dansk og engelsk, og det var sådan meget standardfag nu, som jeg sådan sagtens kunne finde ud af. Altså sådan, det var ikke noget problem. Så jeg tror, at corona sådan var med til at redde min as i første HF der. Det var faktisk lidt vildt. Ja, det er virkelig vildt at tænke på. Og så kom vi tilbage, og i den der coronaperiode var vi jo begyndt at skulle lave alt muligt undervisning, hvor vi så skulle mødes med folk på Teams, så det var så der, hvor blandt tre af de der piger, der, eller to af dem i hvert fald, som hedder Freja Naja, som nogen af jer nok har set på min Instagram-historie, hvor jeg så begyndte at snakke med dem. Nej, Matt, vi har misset dine 40 milliarder stories, du har lagt op sammen med dem derude. Okay, ja. Nå, men jeg skulle bare lige, hvis nogen ikke har set det, det kunne jo godt være, at der var nogen, der manglede et øje, eller den, der lige skulle se det. Oh, nice. Nå, anyways, men ja, jeg begyndte jo så at snakke med mor FaceTime der, fordi vi skulle lave alt muligt skolefis der, og det var så da vi kom tilbage i skolen efter sommerferien, var det meget bedre. Det var en helt anden klasse, og sådan, den med at ligne en, jeg synes, da jeg kom derind i forhold til en anden klasse, jeg ved, sådan lidt en nørdet klasse, uden jeg sådan dømmer folk for meget. Men den faktisk med, at det var den fedeste klasse for mig, fordi man følte sig rolig,
og alle mennesker var uskyldige, og sådan, ja, alle var imødekommende, og den var bare stille og rolig. Og det var lige det, jeg havde brug for på min HF. Sådan, der, skulle, ja, der skulle ikke være gang i den, og jeg havde lige min lille gruppe i klassen på de her 3-4-5 mennesker, som sådan klinger rigtig godt. Og igen, jeg var kommet i den fase i anden HF sådan, i klassen, at jeg kunne virkelig gå over til alle og sådan vibe med dem. Jeg kan godt lide sådan, når der er nogen, der sådan sidder over hjørnet, whatever, ikke sådan rigtig snakke med nogen, sådan lige prik til dem lidt, og sådan begynde at køre et eller andet på dem, fordi så begynder de sådan at føle sig med et eller andet, og sådan, jeg kan huske, vi havde en, som ikke snakkede super meget, men jeg vidste, at han var Liverpool-fan. Sådan, han var i hvert fald ikke en, der var sådan højt råbende. Og så begyndte jeg at drille ham lidt, sådan, hvis Liverpool tabte sådan, var sådan, hey. Og det endte så med, at han faktisk rykkede sig, ikke at jeg vil tage alle credit for, men han endte faktisk med at rykke sig for, hvad den der stille, der ikke sagde til mig i klassen, til at han begyndte at råbe tværs over klassen, når Arsenal havde tabt en kamp. Åh, oh, nej. men det var så det vil sige hver uge, eller hvad? Ja, ja, lige præcis. Altså, det var, men jeg synes jo, det var fedt, sådan, jeg havde fået ham til at føle sig rolig i klassen, og fået sig til at føle sig comfortable og ligeglad med, at han bare kunne råbe tværs over klassen til mig, og prikke til mig, sådan, åh, Mathias, hvordan gik det med Arsenal, og bla bla bla. Altså, en anden ting, det er faktisk, at alle mine sådan, tætte venner her, de kalder mig jo også Matt over i gymnasiet. Jeg kan huske, det var så mærkeligt for mig til at starte med. At der var andre end sådan mine YouTube-venner, der sådan skulle kalde mig Matt, lige pludselig. Det var sådan, det fucked up. Ja, det kan jeg godt forstå. Men ja, jeg vil sige, at corona var nok spillede en stor figur. Og det endte så også med at gøre senere, fordi så begyndte de jo faktisk igen gå sindssygt godt i klassen, og vibede endelig, og vi nåede jo på studietur, og det var sindssygt fed studietur. Det var nice, ja. Og så nåede vi jo til den der januar, 2021 er det jo, wow. Hvor vi så skulle ryge i karantæne igen i de der 3-4 måneder selvfølgelig. Ja. Og det var sådan, det var virkelig noget lort for mig, fordi jeg var virkelig forberedt på, at nu gik jeg ind til mit sidste, jeg sagde det i juleferien sådan, går jeg ind til mit sidste halvår på gym, jeg bliver nødt til at skubbe, og det var også indstillet på der, YouTube og sådan noget der til siden, hvis den lærer, og så til alt det, jeg kan. Fordi jeg vil virkelig gerne sådan, du ved, vride kluden ud, eller hvad man kalder det sådan, altså virkelig få det sidste med. Selvfølgelig, ja, det kan jeg sagtens stå. Og så kommer det fucking corona der igen. Ja, men det er også vildt. Og så skulle man fucking sidde inde i sådan 3-4 måneder. Men jeg tror, det næste, vi faktisk kommer til, det er sådan, ja, altså sådan, hvad gym egentlig har gjort for os, sådan fagligt, men også personligt. Jeg ved ikke, om du sådan, ja, føler, om du har noget sådan at sige. Altså, det kan lige så godt være helt at sige, at hvis det ikke var fordi, jeg havde valgt at gå den vej med HF, så havde jeg slet ikke været den person, jeg er den dag i dag. Og det er, det er netop det, folk sådan, fordi folk tror, man kommer, skal også ind på gym, i hvert fald folk, der er skoletrætte måske, som jeg også var. Sådan, man skriver så ind, og så skal man sidde i fængsel i 2 år. Ja, men det, præcis. Men det er sådan, jamen, altså legit. Der sker så meget på de 2 år. Og det er vitterligt. Altså, fagligt, det er, jo, jeg har det nok lært lidt, men det er nok bare gået lidt mere naturligt. Men sådan legit, det er, for mig i hvert fald, hvad jeg har taget med for gym, det er vitterligt 80% personlighed, og så 20% fagligt, sådan, hvordan man har rykket sig som person. Uden tvivl. Præcis. Helt vildt. Altså, det er virkelig sådan, ja, det er faktisk, jeg kan virkelig godt lide, at du siger det, fordi det er sådan, altså, at man tænker jo, at man starter på gym, fordi man skal lære et eller andet, du skal blive klogere, så du kan specialisere dig inden for et eller andet, whatever du har lyst til at læse til, selvfølgelig. Yeah. Men når du er kommet igennem det hele, så er det ikke engang det, man står med. Altså, jeg står ikke tilbage nu og tænker, nej, hvor fedt, jeg havde matematik B og lærte afstandsformlen. Altså, jeg er da fucking ligeglad. Men jeg er bare glad for netop den, altså de personlige relationer, jeg har fået, den måde, det har været med til at skubbe mig, tvinge mig til at arbejde med mig selv, udvikle mig selv osv. Du kommer også bare til at møde så mange forskellige personer på vejen. Sådan, ja, 100%. Altså, og for mig inden det, der havde jeg jo bare i det der sabbatår snakket med alle FIFA-gutter, og det troede jeg bare var rigeligt. Men sådan, så kommer man netop på gym med så mange tilfældige personer. Det er det. Det er det. Og det er venskaber for livet. Ja, og man tager sådan en lille portion med for alle, sådan i forhold til, hvad man sådan har lært af dem, eller hvordan man sådan skal kalde det. Præcis. Ja, altså jeg vil jo også sige, eller jeg ved, afbryder jeg det egentlig, det kan jeg ikke huske. Altså, det er ikke fordi, at, altså jeg var i gang med at sige noget mere, men vi kan bare køre lidt frem og tilbage, hvis du har noget at byde med. Nej, men altså hvis du har noget sådan ekstra i hvert fald, sådan i forhold til det, så. Jamen det var egentlig bare, altså det er mere fordi, at altså, generelt, jeg tror mange mennesker er det sådan set ens for, det er ikke fordi jeg skal gøre det til noget specielt for mig selv, men
Altså, jeg har altid haft mine sådan, du ved, mentale issues og så videre, hvor da jeg, altså, første gang jeg sådan rent faktisk blev rigtig udfordret på det, altså til det punkt, hvor du ved, jeg kunne mærke på mig selv, okay, jeg har det virkelig elendigt mentalt. Det var sådan, du ved, dengang i 8. klasse. Og der var det bare så nyt for mig, og jeg troede bare, at det er nok bare mig, der er lidt, du ved, slækker lidt på den, eller det er bare mig, der lige skal tage mig sammen, du ved, sådan nogle ting. Og det er bare sådan, jeg åbnede slet ikke op for det dengang. Og jeg arbejdede slet ikke med det overhovedet, og jeg tænker bare sådan tilbage nu, at altså det er ikke fordi, jeg går og fortryder noget som helst, men jeg ville virkelig ønske, at jeg havde åbnet op omkring det dengang, fordi så kunne jeg fandme have været noget langt med det nu. Yeah. Fordi det var jo først for et år siden, jeg valgte at begynde at søge professionel hjælp, og det har bare sat skub i så mange ting, altså hvor hele den her tid på HF er bare den ene sådan ting efter den anden, der er gået op for mig, altså ting, jeg har lært omkring mig selv, og jeg tør indrømme de, kan man sige, mangler, eller hvad man skal sige, det lyder lidt hårdt at sige på den måde, men altså sådan de ting, hvor jeg virkelig har brug for at arbejde med mig selv, altså dem har jeg indset, og var faktisk blevet tvunget til at begynde at tage fat i nogle ting og så videre, fordi ellers så vil jeg bare, du ved, falde tilbage i det samme hul. Yeah. Så det har bare været sådan en, altså det var egentlig bare sådan, du ved, jeg blev udfordret på en god måde. Ja. Med mig selv, og det har, du ved, der har hele den her HF bare været et symbol for, jamen, det her med personlig udvikling, kan man sige. Jeg vil også sige, den bedste investering til folk derude, det er helt klart på en selv. Sådan ens helbred selv, i hvert fald. Altså, ja, uden tvivl. Men ja, altså, i forhold til mig, ja, så er der sket lidt, og ja, jeg vil også sige, at jeg er jo sindssygt taknemmelig for at have været på HF nu. Altså, jeg er sindssygt taknemmelig for, at jeg tog gymvejen, og det skræmmer mig. Og sådan, de historier, jeg fortalte med sådan, at være droppet ud og alt muligt, og mit sabbatår, hvor jeg, hvis jeg ikke har fået det opkald der, altså, det skræmmer mig. Sådan, hvor har jeg stået i dag? Ja, 100%, hvor, det forstår jeg godt. Ja, og jeg tror også sådan, ja, nu har jeg jo, som du lige skulle nævne, delt 20.000 stories med blandt de to piger der, og Rasmus og lidt af hvert. Og jeg tror bare, det de gav til mig, var netop, at jeg fik, okay, det lyder også bare dybt at sige livet, men sådan, man fik det fra et andet perspektiv. Sådan, jeg havde jo virkelig gået op ad, også i min folkeskole, som sagt, jeg var ikke taget til fester, og var ikke sådan, jeg kom i 7. og 8. og 9. klasse, der er mange af mine bedste venner, de skulle enten på efterskole, eller så var de flyttet videre hen på en anden skole. Så det var meget det der med efterskole, så havde jeg ikke de der sociale venner. Jeg kunne snakke med alle over i skolen, men jeg havde ikke de der, jeg ville hænge ud med efterskole. Præcis. Så jeg tog egentlig bare hjem, og så sad jeg på Discord, og så snakkede med FIFA-gutter, altså sådan all day, every day, og vi spillede Fortnite, og det var prime time, så jamen, altså, jeg ved ikke hvad. Men jeg tror bare, at de gav sådan en helt anden perspektiv på sådan de forskellige ting, og de var jo, altså, alle dem, jeg har i min flokgruppe fra gymnasiet, havde alle været på efterskole. Og det er jo sådan direkte, nærmest et symbol på, sådan at de har virkelig været gode socialt, jo, så på en eller anden måde. Ja, 100%. Og det tror jeg har været med til at hjælpe mig. Og så også bare sådan, det er så vigtigt, at man har folk rundt om sig, som sådan der ærlige. Altså, jeg har jo også rykket mig i hvert fald sådan udad til at se, hvordan man måske kigger på mig. Altså, jeg havde, og det, ja, det er ikke fordi, jeg vil bække mig selv op nu, fordi det er jo ikke fordi, jeg er sådan flot nu, det er jo ikke, slet ikke det, jeg siger, men sådan, altså, første HF, det var stort skæg, og det var briller, og det var, mit gamle udseende, det skræmmer mig. Jamen, jeg så jo også, hvad var det egentlig, var det ikke den det der, vi lavede den der tierlist? Ja, og sådan der fodboldvideo. Hvor jeg så, hvordan du så ud, ja, og jeg var også bare sådan, ayo, Matt, jeg ved ikke, hvad fanden du lignede. Ja, og det er sådan, og det er netop det, sådan, det sidste halvår her på HF, hvor desværre noget af det var corona, men der brugte jeg netop også, det var der, hvor jeg valgte at sige til mig selv, nu vil jeg også godt bruge tid på mig selv, og det var derfor, jeg måske også skubbede lidt YouTube til siden, og ikke uploadede så meget i det halvår. Jeg havde selvfølgelig stadig professionel FIFA med e-supplering til sæson 6, men udover det, så var min sådan ambition sådan, at jeg skal så teste mig selv, og sådan, hvad kan jeg lide, og sådan, det begyndte at tage til alle fester, jeg kunne, og jeg, alle sådan sociale arrangementer, hvis nogen der sagde, skal vi fucking tage ud og sidde og spise, eller det, så tog jeg med, altså jeg tog altid med, sådan rundt omkring. Og jeg tror bare, det gjorde meget, og sådan, jeg tror også, i forhold til mig for sådan 2 år siden, og så mig nu, så er jeg meget mere udadvendt nu, og sådan, jeg kan
meget mere, altså jeg er bare blevet så glad for mig selv i forhold til HF. Altså jeg har altid levet med sådan en usikkerhed på mig selv, og det kommer jeg stadig til at gøre. Det har jo også lidt at gøre med mit øje, og det er jo en lang historie med det også. Men altså jeg føler helt sikkert sådan, at de mennesker jeg har haft rundt om mig har virkelig været med til at gøre, at jeg har følt mig meget mere selvsikker på mig selv og sådan meget mere udadvendt, fordi at det har smittet af, fordi de har jo været udadvendt, og det har de jo været vant til på efterskolen, og jeg ved ikke hvad. Præcis. Ja, så igen, jeg vil jo sige til folk, igen, det bedste tip er jo bare at sige, altså, gym er nødvendigvis ikke på grund af skolemæssige årsager, man burde tage dig på, men du udvikler dig bare. Jeg tror også, jeg kan huske, at Joko faktisk sagde det til mig på et tidspunkt for et par år siden. Og jeg kan også huske, at jeg sådan sad i en periode, fordi jeg kunne godt mærke, jeg tror nemlig, jeg fortalte det på Discord, jeg tror ikke, du var der, men sådan Opinja og Joko, jeg tror, jeg fortalte dem på et eller andet tidspunkt, at jeg tog et sabbatår mere, du ved, efter mit sabbatår. Okay, ja. Og jeg kunne godt mærke på stemningen der, at de var bekymrede, og det har de jo så sagt nu, og alt det der. Så jeg føler også sådan, da jeg blev student, der følte jeg også sådan lidt, at jeg kunne i hvert fald godt mærke, at sådan, folk var glade på min vej, og stolte af, i forhold til, at jeg var gået for radiatormat til. Jamen 100%, altså jeg vil også sige, ud fra alt det du siger, altså jeg har jo oplevet det sådan, altså fra et andet synsvinkel end dit eget, og jeg kan også 100% mærke det, altså ingen tvivl der overhovedet. Altså det var jo ikke for sjov, at vi fucking lavede en oddsgruppe, altså okay, hvor der var ingen, der gav dig mere end et år. Ja, altså bare lige kort til folk, jeg har nok hørt det på relevant podcast, men alle mine venner rundt om mig, mine FIFA-gode YouTube-venner, whatever, lavede simpelthen en messenger-gruppe, uden jeg vidste om, at de havde oddset på, hvornår jeg ville droppe ud af HF, da jeg startede på HF. Og det har jeg først fået at vide, hvornår fanden fik jeg det at vide? Det er ikke lang tid siden, det var sådan 2-3 måneder siden. Var det ikke Klaas, der sagde eller sådan noget, tror jeg kunne fortælle mig? Der var hjemme hos Jørgen til, hvor vi drak lidt og sådan, der tror jeg, Klaas han sagde det til mig, og så viste han mig det. Så jeg var sådan, har I først vist mig det nu? Sådan, hvordan har I kunne holde det hemmeligt? Fordi jeg har vitterlig ikke fået at vide nogen i 2 år. Jeg er sådan imponeret over, at der ikke er nogen, der har sagt det. Sådan, jamen præcis, altså, det var sådan en ting, hvor nogle gange så skulle man lige være sikker på, at man ikke kom til at sige et eller andet forkert i hvert fald. Yeah. Men jeg tror også bare sådan, at det var sådan noget, der rimelig hurtigt sådan, altså vi havde gruppen, og ikke fordi, altså nu, at det var overhovedet ikke aktivt, når som helst, vi bare lige skrevet vores, altså, så det var ikke fordi, vi bare sad konstant bare sådan, hey jo, Matt, han fucking, men du ved, der var nogle gange, hvor, nu kan jeg ikke engang, det er tænkt, at nu sidder jeg og leder efter gruppen. Jeg mindes, at du pinchy viste mig, at han havde skrevet eller med, at, så skriver han ind i den messengergruppe, Matt har lige fortalt på Dis, han har været til en god introfest eller sådan noget. Der går nok lidt længere tid eller sådan noget. Så sådan, der var sådan nogle updates, der kom, og det var sådan, jeg synes, det er pisse sjovt. Altså, jeg synes, det var også sådan, altså der var, jeg tror, der var ting med sådan, altså hver gang, at du havde skrevet noget eller andet sådan en god oplevelse, sådan, okay, nu steg oddsene og sådan noget, fordi der sådan, okay, hvis man nu spillede på, at du ville klare den, altså så gav det mindre odds lige pludselig og sådan noget. Altså det var sådan, det var faktisk virkelig sjovt, men ja, det viser i hvert fald bare sådan lidt, altså don't get me wrong, vi har alle sammen selvfølgelig 100% håbet på, at du kommer igennem det, men det var jo sådan lidt, altså, ikke tale på en forkert måde, men det var sådan lidt meme, sådan, nå, okay, lad os se, ja, nu siger Matt, han gør det, ja, vi ser, giv det et par måneder, så. Men jeg tror også, jeg fortalte det planen på Discord på et tidspunkt, jeg mindes, jeg sagde det til Opinji og Joko igen, sådan, hvor vi har sat på Dis, og været sådan, jeg kommer nok til at droppe ud efter målet, eller sådan noget, eller et eller andet, jeg har sådan virkelig ikke lyst, eller sådan, whatever, fordi, igen, jeg havde bare ledet rundt af folk, som havde ledet det der, altså for eksempel Joko, som er fuldtids-YouTuber, og jamen Opinja, han var jo gammel med uni og alt muligt, men det kunne ikke rigtig mærkes, fordi han sad jo hjemme også ret ofte. Jeg følte bare, at man sådan, alle rundt om mig kunne leve et mega fedt liv, hvor de kunne sidde op til klokken 3-4. Det synes jeg var et fedt liv der i hvert fald. Sådan, kunne sidde op til klokken 3-4 på det, så sidde og spille fucking VL og bla bla bla. Men ja, altså lige i forhold til sådan min udvikling, så var det jo også det der med sådan, jeg havde det meget svært, fordi jeg gad utrolig godt at lave YouTube i den periode. Det var jeg følte sådan, der var ikke nogen, der ligefrem sagde det, men sådan, det lignede meget, at jeg begyndte at fade væk fra YouTube, fordi jeg netop begyndte at få det der meget mere socialt liv i forhold til, hvad jeg har førhen. Ja. Og jeg kan bare huske, sådan, jeg havde hele tiden lyst, og det var også fordi, jeg gad også mega godt at være på Discord, men det var jeg bare lige pludselig aldrig.
Så jeg tror også, det var vigtigt for mig, sådan sidste her, så skrev jeg ind i blandt andet vores gruppechat, sådan bare et eller andet, sådan bare for hele tiden at holde kontakten, så du, fordi, du ved, jeg gad ikke, ja, undskyld, men jeg gad jo ikke forsvinde ligesom dig, det var ikke sådan det, jeg var ude på, nej, så sådan, det var vigtigt, at jeg sådan hele tiden lige prikket for sådan, jeg har stadig, det. Ja. Fordi jeg havde en intention om, at lige meget hvor fedt jeg har det nu det næste halvår med det sociale liv, så ved jeg jo godt, at lige meget hvor meget man måske kan lide det, eller ikke kan lide det, så får man jo et, måske et mindre socialt liv i hvert fald efter gym. Ja, ja. Altså sådan, du møder jo ikke op i skolen, hvor der er 30 elever lige pludselig, som du skal sidde med hver dag. Det er jo, det er jo på et arbejdsmarked, eller whatever. Ja. Og så jeg var ret indstillet på sådan, efter det halve år, der sådan, når jeg blev student, så var jeg ret indstillet på, at jeg kom tilbage til YouTube, og jeg kom også tilbage til at snakke meget mere med andre, men jeg sådan, igen, jeg var bare ret fokuseret på, min sidste halvår, det skal virkelig gå ud på, jeg skal have det fedt med mine gymvenner, og jeg skal have det fedt på gym, og så tager jeg den derfra. Selvfølgelig. Efter det. Men ja, jeg er sådan, ja, nu bliver det også totalt selv. Altså, jeg er også mega stolt af dig, fordi du har jo også gået igennem en kæmpe udvikling, også med alt det mentale jo også. Men jeg er også 100%. Mega stolt af mig selv, hvordan jeg har rykket mig, fordi jeg føler, igen som sagt, jeg er blevet så meget gladere for mig selv, og jeg har virkelig sådan, virkelig, virkelig, virkelig ikke været glad for mig selv. Jeg har været, nej, lige inden jeg kom på HF, 2-3 måneder inden, var jeg op og veje det højeste, jeg nogensinde har vejet, kilomæssigt og så videre. Jeg skulle igennem et vægttabforløb lige inden jeg sådan startede på HF og alt muligt. Altså, jeg var på bunden af alt, altså, følte jeg, og jeg var så usikker. Så jeg er bare mega glad for, sådan, at jeg så startede min HF med at være pisseusikker, og næsten ikke har noget sådan, følt af erfaring af sådan, socialt liv til sådan, nu er jeg blevet student, sindssygt meget erfaring med socialt liv, og så også følt sig okay selvsikker på selv at være ja, sådan glad for sig selv. Ja. Og det tror jeg også, der er mange, altså, at folk derude kommer til at gå igennem i hvert fald. Sådan, jeg tror ikke, man skal i hvert fald ikke undervurdere, hvor meget der kan ske på de år. Ja. Altså det skal du vel ikke. Altså det er nærmest unormalt, hvis du går igennem. Altså okay, det kommer selvfølgelig også an på din alder. Altså hvis man er 30 eller sådan noget, altså så er det jo ikke fordi, altså, så har du haft dine oplevelser, men det er jo netop fordi, at for mange så kommer den her HF periode lige på det tidspunkt, hvor du også bare er i en alder, hvor du rykker dig så meget. Mm. Så alle de oplevelser du får med, altså det kommer til at, altså, være med til at skabe dig som person. Yeah. Så altså det er virkelig, altså for alle der sidder ud og lytter med og skal til, og det er jo engang, altså man kan også, nu snakker vi selvfølgelig HF, fordi det vi er gået på, men det kan jo lige så godt være alt andet. Mm. Altså om det er en erhvervsuddannelse eller whatever. Legit. Altså du kommer bare til at lære så meget om dig selv, og det allervigtigste, det er sgu bare, at du er klar på det. Du er klar til at lære de ting om dig selv, og du er klar til at arbejde med, hvad end det er, du kommer til at opleve. Altså det, om du er mega erfaren og bare personen, der bare er på det hele, og det bare kører, eller om du er en person, som for eksempel lidt mere som os to, der gik ind til det, havde nogle udfordringer, var sådan lidt usikre og så videre. Altså det, altså, jeg føler, man skal... Man kan se på os, det fungerer. Ja, lige præcis. Og man skal sådan bare prøve at få det bedste ud af alle former for situationer. Det er sådan mit bedste tip. Altså sådan, jeg tror ikke folk kan forstå, hvor, altså hvor, og jeg er vitterlig en af de mest skoletrætte mennesker, man overhovedet kan finde. Så jeg virkelig kraftigt anbefaler, at man bare giver det en chance, og det sociale, det kommer til at vægt så højt for en. Hvis man også er villig til at åbne sig op, selvfølgelig, og være klar på de andre. Og faktisk også en anden ting, da jeg startede på gym, jeg kan huske sådan en folkeskole, som sagt, mine forældre havde været i kontakt med min lærer lidt af hver grund, og jeg havde lavet det der radiatorfis, hvor jeg var meget syg og så videre. Og der sagde jeg til min mor og far netop, da jeg startede på gym, der sagde jeg, nu har I været meget sådan op på dupperne i forhold til, om jeg kom i skole eller i folkeskolen. Og jeg ved godt, det er normalt, fordi selvfølgelig det er folkeskole og gym, det er selvfølgelig en voksen, gymnasial uddannelse og så videre. Men jeg sagde bare til dem sådan, bare lige så vi får det clear fra starten. Jeg vil gerne gøre det her selv. Jeg vil gerne holde styr på mit eget fravær. Og sådan, I skal ikke spørge ind til det, og I skal ikke spørge ind til lektier eller afleveringer eller noget. Selvfølgelig karakterer, når vi når til det eksamen og så videre. Fair nok. Men sådan alt andet, det vil jeg gerne styre selv. Jeg vil gerne tage ansvar selv. Og det følte jeg i hvert fald også rykket mig meget. Så det ved jeg ikke, om der er... Det synes jeg er cool. Ja, 100%. Om der er nogen, der også kan bruge... Nå, CrowdView faktisk allerede sådan en time ind. Så jeg tænker, vi snakker bare lige kort om det der med sådan, altså lige the feeling ved student,
Og så bare lige kort studentertiden. Og så har vi lige nogle spørgsmål via Twitter. Men ja, vi har jo også planer om, at podcasten her skal være 5 timer. Det var i hvert fald det, jeg havde sat tid af til. Så. Nice. Men ja, Cross, please student, tell me the feeling. Det var simpelthen jordens største forløsning nogensinde. Altså, jeg kan simpelthen ikke beskrive det. Altså, det er sådan en moment i mit liv, hvor jeg... jeg kommer til at tage det med mig i graven. Altså, jeg vil give alt for at kunne opleve det en gang til. Yeah. Altså, det var simpelthen bare sådan, du ved, jeg gik bare... Altså, jeg kan huske, at jeg havde lige været inde til min allersidste eksamen der. Mm. Og der kommer jeg så ud, du ved, min lærer sådan, så skulle lige votere og finde min karakter og så videre. Og så kan jeg bare se, mine forældre står der og kigger. Og bare sådan... De der par minutter, jeg bare lige stod der og ventede på karakteren, og var bare sådan, okay, here we go, this is it. Det er legit det moment der, man kan jo ikke gøre mere sådan derfra. Nej. Du, sådan, der er du faktisk done. Sådan lige meget din karakter der, du skal ikke gøre mere nu. Nemlig. Ja, sådan var det i hvert fald også for mig. 100%. Det, altså, så det var bare, altså, ja, jeg ved ikke, det var helt surrealistisk at stå der. Sådan, altså, fordi man har bare, det er bare noget, man har, specielt for mig, altså jeg brugt 4 år på at nå det til. Altså det er 4 år, hvor jeg hver dag bare tænkte, en eller anden dag, så kommer det til at ske, og det var så dagen. Og så kommer jeg ind, får karakteren, går ud igen, og det var bare, du beskrev det også, fordi åbenbart, hvad jeg havde i den der, det var sådan gang, man skulle gå nedad. Ja. Yeah. Jeg havde ikke lige så langt, men jeg havde alligevel de der sådan 5-10 meter, hvor man bare gik bare sådan fucking Conor McGregor næsten, bare sådan kæmpe boss, bare sådan, I fucking did it, boys. Altså, så det var fantastisk. Min... Altså sådan, jeg vil dog sige, læseferien, den vil jeg ikke opleve igen, fordi det pinede mig virkelig. Fordi jeg var ikke klar til at gå op til eksamen og sådan noget, men jeg gad bare godt at have overstået sådan med det samme. Jeg synes virkelig, det sådan træk ud for mig. Plus rigtig mange af mine venner skulle op dagen inden, så havde jeg set super mange blive student af min tætte. Og jeg og 3 andre og mig selv, vi var sådan de sidste 4, der skulle blive student i vores klasse på den tirsdag. Og alle andre blev mandag åbenbart. Jeg ved ikke lige, hvordan man havde tænkt sig, at man skulle fordele sådan der. Men, og det ville lidt mærkeligt. Dansk eksamen. Jeg havde jo selvfølgelig dansk... havde du det? Dansk eksamen som sidste? Nej, min sidste, det var mediefag. Nå, okay. Men min sidste dansk, det er jo sjovt, fordi det endte faktisk med at være en fordel for mig, at jeg skulle op dagen efter. Fordi jeg tager jo det op mandag, og jeg ser andre blive student, og jeg har læst, vi skulle læse 8 sådan emner op. Og så er en af dem fra min klasse, der sådan spørger, hvordan det var gået, hvad de havde trukket osv. Og så siger hun noget, hun har trukket, som jeg ikke anede, vi kunne trække. Jeg havde læst op til 8 ting, som han havde skrevet op vores lærer i sådan 8 mapper. Men hun fortæller mig et emne, som sådan, jeg ikke vidste, vi kunne trække. Og gæt, hvilket fucking emne, jeg trækker dagen efter. Nej, det er for vildt. Så jeg går hjem den mandag og læser selvfølgelig op på det emne. Og dagen efter, det er det emne, jeg trækker. Nej, hvor det vildt. Og det endte faktisk også med, fordi jeg havde været sådan... altså virkelig meget pensum, men lige præcis det emne skulle man normalt ikke bruge pensum til, så det var sådan en fordel for mig lige meget, at sådan det jeg kunne præstere der. Men jeg synes, det er så sygt, altså at jeg trækker lige præcis det emne, som jeg legit ikke havde forberedt, men grundet jeg var taget op dagen inden og spurgte lige præcis hende. Det er så fucking lucky. Så går jeg hjem og læser op på det, og ja, så du også siger, ja, det var fuldstændig sindssygt. Holy shit. Så hvis lige til det punkt, det gør, så har jeg, altså, jeg har faktisk en sjov anekdote, fordi nu er det ikke fordi, at det skal gå helt af sporet, men jeg havde jo min matematikeksamen der på det allerførste år på HF. Mm. Altså helt back in the beginning. Yeah. Der sad jeg nemlig også, og der havde vi fået alle spørgsmålene, havde vi allerede fået, så vi kunne bare forberede os på dem. Mm. Og der sidder jeg også bare sådan virkelig, og jeg var også bare på spanden. Jeg tænkte, prøv at høre her. Jeg håber på, at jeg trækker noget, jeg kan få 0-2 i, ellers så må det briste eller bære. Ja. Og der kommer en af mine venner hen, og han er sådan, hey jo, Mads, har du brug for hjælp? Og jeg sad tilfældigvis på et spørgsmål, og var sådan, jeg fatter ikke noget af det her. Han sætter mig igennem det, så jeg bare er fuld, eller så klar på det, som jeg nu kunne være i hvert fald. Ja. Og det var nemlig også lige præcis det spørgsmål, jeg træk, og jeg endte med at gå op og få 7 for det. What? Og det var bare sådan, jeg kan godt fortælle dig, hvis han ikke havde hjulpet mig derinde, så havde jeg dumpet. Jeg laver ikke sjov. Ej, det var, jeg var virkelig også bare sådan, der er en eller anden, der bare har siddet og kigget på mig og bare tænkt, ayo,
ham der Mads, der vi, altså, I got your back. Ja, altså, der var virkelig en eller anden engel eller sådan noget, der var at kigge ned. Det var, det er simpelthen det vildeste. Ja. Altså, ja, det var bare det sidespring. Ja, det, ja, fair. Vildt også. Vi har været Patreon eller heldige, eller hvad man kalder det. Fuldstændig. Nå, anyways, fuldstændig. Altså, i forhold til, da jeg også lige blev student, fordi jeg havde netop sådan en gang, jeg skulle ned, fordi i grund af nogle coronaregler selvfølgelig, så måtte de ikke stå lige ude for døren ved mig. Ellers så måtte de max være 5 eller sådan noget. De var jo mine venner og min familie og lidt af hvad, så de var ikke en god chat. Okay. Så jeg skulle vitterligt gå, altså jeg har lyst til at sige, det er en små 50 meter, altså sådan ned ad en gang, for at komme ned til min familie. Og jeg kan jo bare huske, sådan, jeg står jo derude, og jeg kan jo bare se langt ned ad den gang, de står alle sammen der, står bare og filmer med mobilen, og jeg står jo bare udenfor, sådan der venter på karakteren, og sådan, så får jeg min karakter, og så går jeg bare ned ad den gang. Og imens jeg går ned ad den gang, har de der 50 meter gået op med, sådan, der kører bare sådan båndoptager op i hovedet, sådan alt sådan... Den der på togstationen, hvor jeg ringer til min mor ved at droppe ud. Introfesten, corona, studieture og festerne, jeg lige pludselig begyndte at komme til. Og mine venner, som ligesom var med til at udvikle mig. Også, altså, alt lige pludselig, det kører bare lige på de der 30 sekunder der. Det var sådan ubeskriveligt. Og så kom jeg jo derned og fik huen på. Og holy fuck, altså. Ja, fam, jeg fik lidt kuldegysinger, der sagde det der. Altså, det... Holy shit. Alt kørte bare, og det var sådan, ja, det var virkelig sådan rørende-agtigt. Jeg er dog ikke sådan en type, der kan græde om, det kan jeg åbenbart ikke længere. Jeg er sådan, jeg har grædt over én ting sådan de sidste 5 år. Og det er sådan, nogle gange, jeg har nemlig den der feeling, så nogle gange, så hver gang græder over noget, men jeg kan ikke græde. Det er virkelig nice. Træls. Bare fucking tough guy der. Ja, jamen, altså, jeg ved ikke, altså sidste gang, jeg græd, det var så, da min hund gik bort. Men ellers så har jeg ikke sådan... Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har sådan nogle gange virkelig brug for at græde, men jeg kan ikke græde. Det er virkelig pissirriterende. Ja, det kan jeg forstå. Ja, men ja, den der båndoptager, den rollede bare. Det var bare vilde scener. Ja, for mig selv. Og så alle mine andre venner stod jo rundt om, og de alle havde fået huer på dagen inden. Så de var bare sådan, nu er vi alle færdige. Og bare sådan, ja, nu er vi alle færdige. Jeg var bare den eneste, vi fucking manglede i den her gruppe her. Det fandt mig også uheldigt. Ja, ja. Det er sjovt, fordi altså, du nævner det der med, sådan, du er ikke så meget typen, der græder. Altså, jeg er ikke bange for at lægge skjul på, jeg kan græde over rigtig mange ting. Og ellers den, jeg vil ønske, jeg kunne. Ja. Sådan, mine venner rundt om, jeg har, de kan græde med et knips. Altså, sådan, bare de begynder at snakke om lille ting, så kan de græde. Sådan. Det er nemlig, ja, fuldstændig. Det er sådan, altså, det er præcis det samme med mig. Du... Og jeg havde nemlig, da jeg kom hjem der om aftenen, sådan... Hvor det hele sådan var over, jeg havde fået huden på. Jeg har også lige optaget podcast dag og sådan noget der. Vi har været ude at spise med mine forældre og alt det der. Jeg bare husker, jeg ligger mig hen på min sofa, og jeg fucking store tuder, altså mere end jeg nærmest nogensinde har gjort før, vil jeg sige. Altså det var bare sådan, du ved, alle de ting, lidt ligesom du nævner båndoptageren, sådan, du ved, alle de der ting, der bare har været igennem, der bare kører igennem ens hoved og bare sådan... Nu er det legit overstået for alvor. Det var sådan, det var bare, jeg fik bare det hele ud. Det var, ja, det var igen, det var sådan bare den mest surrealistiske sådan dag i mit liv. Ja, det kan jeg godt forstå. Altså legit, og en af mine bedste eksempler, det er jo, ja, ikke vildt, det er sådan også et totalt sidespor. Men da min hund jo gik bort der i februar, hvor jeg er kørt til Esbjerg for at skulle hente noget drikkelse derovre. Og så på turen på vej tilbage, der ringer min mor, og jeg får det at vide, og bla bla bla, han har det ikke så godt. Og så kommer jeg ind på ved dyrlægen der, og han ligger, og han skal aflyse, vi får det at vide. Og der græder jeg ikke. Og sådan, vi får sagt farvel til ham, og jeg bliver den sidste, der skal gå ud af rummet, og jeg kan bare huske, at kigge over på ham også, for det er sådan, det sidste gang, jeg ser ham. Og så lukker jeg døren. Oh my god. Og jeg, det første, da jeg kommer hjem, og min mor, hun stortudder ved siden af, men da jeg kommer hjem, der ser jeg, min hund har altid haft en bold, som den sådan, vi putter mad ind i den, fordi så kan den rulle rundt med den, og så kan den sådan, i stedet for at spise maden for hurtigt. Og da jeg så ser den bold, der knækker jeg sammen. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan, først der var jeg sådan, nu skal jeg lige ud og have et break. Ja, præcis. Det skal jeg faktisk godt forstå. Så, men det siger bare, altså, og jeg kunne jeg sidder deroppe ved dyrlægen, og jeg er fanden græder jeg ikke? Altså sådan, jeg har haft den her hund, siden jeg var fucking 4 år, og jeg kan bare huske, jeg var ked af det, men sådan... Jeg kunne bare ikke, anyways, det er da ikke, fordi vi skal sådan meget mere ind på det. Nå, studentertiden. Jeg ved jo ikke med dig, fordi det er jo netop noget med, du tog jo enkeltfag, så du har jo ikke haft en direkte klasse.
Men du har vel, du har, altså du har trods alt været til min gilde. Jeg ved ikke sådan, altså hvad studentertiden sådan har du, hvad sådan? Ja, hvad fanden laver man egentlig? Altså det er sådan, ja, når man er enkeltfag, skulle sige, så specielt også, fordi der havde jo også været corona sådan bogstavelt talt det sidste halve år, så ikke nok med, at det i forvejen, du ved, var sådan en sammensat hurtig klasse, man lige kender hinanden i et halvt år eller et helt år, eller hvor lang tid man nu lige tager det fag på. Men så var det også bare det der med, at vi så jo hinanden på en daglig basis, så der var jo bare, der var ikke rigtig noget, og det er ikke engang noget negativt i det, men altså, vi havde jo muligheden for at lære hinanden at kende på den måde. Yeah. Så jeg havde absolut ingenting, som man ellers normalt ville have som HF, altså, og generelt på alle andre gymnasiale uddannelser, hvor man bare er sammen med sin klasse, ja, og man fyrer den af og sådan noget der. Det var der bare ingenting af. Men man kan sige, det passer jo så også mig rimelig godt, fordi jeg ikke er den der festglade type. Nej, anyways. Ja. Men holdt du, men holdt du gilde for familie? Ja, altså jeg holdt gilde for sådan, du ved, nærmeste familie. Ja. Og det var faktisk bare det. Og det var sådan noget, du ved, kom til noget brunch og giv mig nogle penge, og så skrid med jer igen. det var legit bare sådan noget der. Altså, sorry to say. Ja, jeg rater det. Men det skulle bare udnyttes. Nå, men fair. Ja, min har jo været lidt vild. Sådan, nu gider jeg da ikke bruge det. Du har legit gået af mok. Jeg har altså igen, som sagt, skubbet altid siden at være sådan, nu skal den klud vrides, som jeg ved ikke hvad. Jeg har været til... jamen, jeg har lyst til at sige 15 gilder, måske. What? Mener, altså jeg havde en periode fra, jeg blev student, jeg kan ikke engang huske, om jeg blev student den 22. eller sådan noget, så har vi translokationen 24. Og på dagen, der har vi faktisk den første gilde. Og så kørte der 25., 26., 27. Og så havde jeg så 3 dages pause, og så havde jeg så... eller et eller andet, sådan noget omkring i hvert fald. Og så kommer vi så ind i juli, hvor vi har 1., 2., 3., 4., 5. har jeg studentergilder, hvor 3. er selvfølgelig min egen. Det er så vildt, mand. Og så den 10. havde vi også en, og så den sidste havde vi så den 17. tror jeg, den sidste gild, jeg var til. Jeg mindes, jeg har været til enten 10 eller 15 gilder, sådan der omkring. Det er så vanvittigt. Det er også svært at sagt, den er forkert nu, sådan med de der datoer, men det var i hvert fald sådan, det kørte vitterligt sådan, at når folk skrev til mig, så sagde jeg sådan, jeg har fri den her dag, og når jeg mente, jeg havde fri, så var det, fordi jeg ikke skulle til nogen gilde. Det var det føltes som om, det var sådan, jeg skulle på arbejde, eller sådan noget, jeg skulle ud og ja, sådan. Ja, nemlig. Ja, og så, jamen, ja, oplevede en helvedes masse, og gav den jo bare gas, og folk siger også, at de aldrig nogensinde har set mig så stiv, som jeg har været til nogle af de forskellige gilder. Hvilket var bare fedt, altså jeg har taget det til the next level, og sådan, jeg kan huske, den sidste gilde er vidderligt der, hvor jeg bliver allermest stiv. Og det var fint, så fik jeg jo trods alt fået den klud lige til sidst. Det kan man godt, det kan man også roligt sige. Og så vil jeg, altså, du har virkelig fået det maksimalt ud af det. Ja, og jeg nåede også en point, skal jeg være ærlig at sige, hvor vi nåede hen. Altså, til sidst, vi kørte jo som sagt det der 25, 26, 27, 28, 29 træft eller sådan noget, hvor der bare var gilder, og så havde vi lige 3 dages pause, og så kørte den på 1., 2., 3., 4., 5. igen og så videre. Lige den periode, det var sindssygt. Og så kunne jeg godt mærke, det var godt for mig, at de sidste 2 gilder var den 10. og den 17. juli. Fordi der var... Jeg kan ikke opstå. Og nej, vi havde også ikke den 14. Har jeg ikke glemt. Men ja, der var lige noget mellemrum der, i stedet for, det kom sådan legit hver dag. Og jeg kunne godt mærke, da vi nåede den 14. især den 14. juli, den anden sidste gilde, kunne godt mærke, at jeg er ved at blive midt nu. Eller, jeg var blevet midt. Altså sådan, jeg kan huske, jeg drikker faktisk ikke rigtig til den gilde, fordi jeg var sådan... Ja, nu har jeg fandme også gjort meget. Præcis. Plus jeg har også været, som sagt, inden jeg startede på HF, været meget sådan usikker på min vægt og så videre, så jeg havde selvfølgelig også kigget igennem og tænkt, ja, jeg har virkelig lort på lort. Altså forestil dig, at du drikker sindssygt meget, så vågner du op dagen efter, får en eller anden pizza eller sådan noget, tager afsted til en gilde, får lortemad igen, drikker, vågner op, pizza, altså sådan kørte det jo. Ja, for og jeg, altså, det var... ikke sundt. Og så, ja, den eneste grund til, at jeg blev selvfølgelig allermest stiv til den sidste gilde, det var fordi, det var den sidste gilde. Jeg var sådan, ja, nu skal det nydes. Ja, jeg har legit fået det, altså alt det, jeg kunne, vognkørsel var der selvfølgelig også midt i det hele på et eller andet tidspunkt, hvor igen, det var også en sindssygt fed dag. Men det er også bare sådan, altså det er en tid, du bogstaveligt talt aldrig nogensinde vil komme til at opleve. Og det er derfor, jeg har det så fedt over, at jeg har legit gjort det maksimalt. Jeg har gjort alt, jeg kunne. Jeg har legit haft det, og altså inden det, så sagde jeg også til mig selv, at jeg lovede mig selv, ikke have forventninger. Bare have forhåbninger, ikke forventninger. Fordi så kan du nærmest kun skuffe dig. Fordi alle er jo sådan med studerende, sådan, det er bare den fedeste tid, og bla bla bla, og så videre, så videre.
hvis du går ind til det og forventer sådan, det er det blandt fedeste tid i mit liv, så alle de der små ting, der måske sker på mig, fordi det der er sket for mig, hvor jeg måske har haft nogle lidt sådan outbreaks, jamen altså, det er jo bare en del af det, i stedet for sådan at tænke på det. Og jeg tror, hvis man forventer, at man har den fedeste studentertid nogensinde, så tror jeg bare, at man kommer til at kigge på de her små ting. Men det gjorde jeg ikke. Ja, præcis. Så jeg har fået det maksimale ud af det, og igen som sagt, jeg havde forhåbninger inden, og det endte jo så for bare også med at blive den fedeste time i mit liv. Og det endte også med, at jeg rydde den klud så nok, at sådan, jeg var hurtigt klar et par dage efter til sådan, at komme videre for fest og alt det der. Præcis. Så det var super, super lækkert. Det var også sådan, jeg kunne huske nærmest, at altså, det lige... Hvornår var det helt præcis, du sådan stoppede med det så? Hvilken dag vil du sige, det var? Altså, jeg startede på... mit fitnesshalløj her, jeg tror den 18. har jeg lyst til at sige, 18. juli, jeg tror jeg havde den, ja, jeg havde den sidste gilde den 17. Det har været, prøv lige at vende, jeg kan faktisk, nej det kan jeg tjekke her, nå det er også lidt lige meget, altså sådan, det tror jeg du har ret i hvert fald, 19. juli her kan jeg se, ja 19. juli, 19. juli, der, altså der startede du på det der, der startede jeg med fitness, og, og så hvad det hedder, torsdagen 19. juli, nu skal jeg også lige, ja, 19. juli, det var jo så mandag, så selvfølgelig, der startede jeg på fitness og alt det der, og torsdag begyndte jeg jo så på arbejde, og jeg begyndte at uploade igen her i den her periode også, og sådan, ja. Så jeg vil sige, 19. juli mandagen, ja, der startede. Okay, fordi jeg kan nemlig huske, at Jokke og jeg, vi var jo på Rotas på det tidspunkt, og det var sådan, vi kunne nærmest også bare, vi snakkede om det netop, det har måske været sådan den 18. eller sådan noget, vi nemlig har snakket om det, var sådan, okay, det er som om, at ja, du virkelig bare var gået fra den ene mode, bare sådan, du ved, fuld på studentertiden, hype og sådan noget der, til du nærmest var sådan, okay, væk med det, nu skal vi back to normality, eller hvad man kan sige. Og det har jeg fået videre så mange, altså min, igen, bedste veninde Naja, som nogen af jer nok har set på de sociale medier, hun har sagt til mig sådan, det er helt vildt, hvor hurtigt jeg er kommet videre på en eller anden måde. Altså sådan, det er bare vendt lige pludselig på en flad tallerken for mig. Ja, præcis. Men jeg tror, det er fordi, at sådan, for første sådan arbejde og kunne få en masse penge til at selvfølgelig i sabbatåret kunne komme ud og få en helvedes masse fodboldrejse blandt andet, som jeg gerne vil. Det motiverede sådan. Så jeg var bare klar på at skulle starte på arbejde. Jeg havde testet lidt i sådan læseferien, og sådan, jeg kunne godt lide det, og jeg glæder mig sådan til at komme i gang med det. Fitness, det var i forhold til, at jeg havde været på vægten, og jeg vidste, jeg havde taget på. Jeg har taget 4-5 kilo på i studentetiden. What? Ja, så jeg var sådan ret, jeg var ret indstillet på, sådan, jeg er så klar på at starte på fitness igen. Og YouTube-delen, det var fordi, at igen som sagt, det sidste halve år har jeg egentlig haft lyst, men jeg har simpelthen bare ikke haft tid. Og sådan, når jeg lige skulle prioritere noget, sådan, okay, skal jeg sidde og spille... Open Rewards torsdag efter skole, eller hvis der er nogen, der lige spørger, om jeg skal med ned i byen og have noget at drikke dernede, eller sådan noget, så tager jeg ned i byen i stedet for. Selvfølgelig, Så jeg tror bare hele tiden, om jeg har været så klar og spændt på at skulle i gang med alle de her ting, fordi fitness har jeg glædet mig til at kunne få et godt run med nu, og YouTube har jeg glædet mig til at få et virkelig godt run med også nu, fordi jeg føler, at det er første gang, jeg har muligheden for at kunne virkelig prøve at udleve mit potentiale, eller hvad man sådan kalder det. Altså, jeg har en lige sådan plads til at kunne gøre det. Det er ikke sådan, der lige pludselig kommer en... hvad kalder man det? SSO? Nej, hvad fanden er det, det hedder på HF? Den der store aflevering. Hvad fanden var det? Ja, det er SSO. Ja, SSO, ikke? Så det er ikke sådan, der kommer så en ind. Eller det er ikke sådan, der kommer eksamer ind, for eksempel, der gør læseferien. Og det er ikke... Altså, sådan nogle ting der. Det er ikke sådan, der kommer i vejen. Jeg ved, hvordan min hverdag ser ud nu. Og jeg har bare været så klar på i lang tid at skulle komme i gang med det. Lige så meget, som jeg var så klar på at skulle give den gas i studentetiden. Præcis. Så ja, det er meget spot on. Sådan, og det er faktisk sjovt, at I siger det, fordi sådan, det har mange af mine venner der også sagt til mig. Sådan, du er virkelig hurtigt kommet videre. Men det tror jeg bare igen, som sagt, jeg har bare været forberedt og så klar på det i lang tid, det nok skulle ske. Jeg ved ikke, om du sådan har mere at sige til det, fordi så tænker jeg, at vi lige springer ind til den sidste fase, som bare lige er nogle sådan få Twitter-beskeder, jeg har fået i forhold. Altså, jeg tror, jeg har en enkelt ting, fordi noget, der var virkelig sjovt, det var jo, at jeg kan huske, at det var skævt tidligt på HF, fordi man skal være tidligt ud, men det der med at booke en studentervogn, for eksempel, det sker man egentlig, allerede begynder man måske at snakke lidt på første år allerede. Vi gjorde det i, jeg tror, vi snakkede om det i august andet år. Så altså sådan, lidt til starten af noget. Præcis, og der var det jo sådan, at
der gik jeg da jo stadigvæk sjovt nok, da min klasse også begyndte at snakke om det. Og jeg sagde faktisk, at jeg ikke havde lyst til at være med. Nå, okay. Og det var bare fordi, igen, jeg var sådan, prøv at høre, det er alkohol, og det er høj musik, og det er fulde mennesker, det magte jeg ikke. Mm. Men jeg var jo så alligevel, altså, da det var, jeg var op og sige tillykke til mine klassekammerater dengang, da de fik hunden på, der fik jeg mig faktisk overtalt til at tage med et par stop. Altså, er det her den klasse, du, altså, som, er det 2019 det her nu, eller hvad? Ja, præcis, ja, okay. Det var det nemlig. Ja. Den klasse, jeg oprindeligt var startet i, helt tilbage. Okay, okay. Altså, der var det, jeg var med et par stop, og det var faktisk, jeg synes faktisk, det var fucking fedt. Det var virkelig sjovt. Og der, jeg tror, det er noget, der viser, sådan, hvor meget jeg har rykket mig som person. At helt tilbage dengang, hvor de først begyndte at snakke om det, var jeg bare sådan, nah, fuck that, jeg gider ikke med på nogen lastbiltur eller noget som helst. Yeah. Og til at jeg, okay, jeg valgte at tage et par stop, og det var faktisk okay, til at jeg faktisk sidder nu den dag i dag, og jeg vil give rigtig meget for faktisk at have en, altså opleve en studenterkørsel. Yeah. Altså jeg er simpelthen nået til et punkt nu, hvor jeg faktisk ville være fuld på, hvis det var det, hvis det var det skulle ske. Det var sådan, så hvis der er nogen derude, der måske sidder og er sådan lidt, ah, jeg ved ikke helt, hvad der er lastvogn. Hvis I selvfølgelig ikke har lyst, skal I ikke gøre det. Nej, den er ikke rigtig længere. Men hvis I er lidt on the fence, sådan lidt usikker, men måske alligevel ikke helt afvisende over for det, så vil jeg virkelig, virkelig, virkelig anbefale jer at tage med, fordi det er sikkert noget, I sidder en dag og tænker, shit, og det er legit, jeg fortrød, at jeg ikke tog det med. Ja, og min klasse, vi var legit kun sådan 17 eller sådan noget, så vi havde kun én dag. Og det er bare sådan once in a lifetime-agtigt. Det er altså, det. Bogstaveligt talt, ja, det er det. Det er virkelig sådan, du kommer ikke til at opleve det der igen. Og det er sådan, når dagen så er slut dagen efter, eller sådan, man kommer hjem, så er det væk, altså, så er du videre igen. Så det er sådan, ja. Legit bare det, give sig selv et spark, og så bare komme afsted. Altså, give det skud, og så kan man altid hoppe af. Så vi havde også en med, som faktisk også var ædru hele vejen igennem, og han havde det også fucking fedt. Man giver den jo bare gas på den vogn der, og hvis man ikke havde lyst, så kunne man sætte sig ned i enden, tror jeg, for os. Det var ikke fordi, jeg var super meget nede i den enden, men jeg tror, der var nogen, der sad dernede i hvert fald. Jeg ved ikke, skal vi springe videre til the Twitter questions? Der var faktisk et eller andet, jeg vil sige, men jeg kan fandme ikke huske det nu. Det var også et eller andet, hvor... Ja, det er også lidt lige meget. Jeg tror, vi har gået godt igennem det. Der er sådan... Nu går jeg bare igennem, fordi det er ikke, fordi jeg har forberedt nogen. Der er en, jeg liker lige hurtigt, hvor han også har skrevet det, men han synes, det er vigtigt, at man skal nyde sin tid i gymnasiet og tid med vennerne, og især studentertiden. Enig. Fordi der er bare nogle mennesker, sådan, som du måske viber med over i skolen, men man nok ikke kommer til at se bagefter. Altså, jeg er også... Og det tror jeg, jeg var ret indstillet på, da jeg blev færdig. Sådan, der er nogle af dem her, som jeg har snakket sindssygt godt med i løbet af tiden, og ikke har noget imod overhovedet, men det er ikke, fordi jeg kommer til at snakke med dem efter skolelivet-agtigt. Præcis. Ja, præcis. Så er der en, der spørger om, hvordan det er i forhold til social inden skolestart. Det synes jeg også, vi har været igennem. Hvad fanden var... Ej, der var et eller andet, jeg gerne vil sige. Du var netop det der med, at du også havde rykket dig for et eller andet til et eller andet. Jeg kan fandme ikke huske det, det pisser mig af. Men, nice man. Ja, sådan er det. Der er en, der spørger om niveauforskel fra 9. til 1. G i forhold til lektier, den generelle sværhedsgrad. Nu gik vi jo på HF. Og jeg vil gerne være ærlig at sige, jeg har legit, og det mener jeg, det der er, lavet 0 lektier i min tid på HF. Seriøst? Ja. Jeg har aldrig nogensinde læst op til noget, vi skulle overhovedet. Det skal så også siges lige derude, sådan, det er ikke fordi, jeg er totalt overordnet middel i alle fag eller sådan noget. Så det er bare lige, så folk også er klar over det. Altså for eksempel dansk, som var min sidste eksamen, jeg fik 4 der. Men det er fordi, jeg... I don't know. Ja, jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror, det er fordi, jeg føler igen, som sagt, der var ikke et behov for det, og man, som sagt, man blev ikke 100% dømt for det. Så... Ja, det var hver, altså, dag, det... hver dag, man mødte op, og det var sådan, har I læst fra side 11 til 19? Ja. Nope. Jeg var altid ærlig. Jeg vibede også super godt med min lærer, så det var sådan lidt, de vidste godt, at okay, han har nok ikke læst. Og så kom jeg med en lille joke, og så begyndte folk at grine, og så var vi over det. Nice. Og så gik jeg ind på Facebook igen på en bærbar. Altså, oh my fucking god, man. Men jeg ved ikke, sådan niveauforskel. Hvad? Ja, altså... Jeg føler sgu det er meget naturligt. Yeah. Altså, du starter op, og altså, der er jo også ting, der er, altså, der,
jeg ved ikke, hvordan det var med jer i hvert fald, men ved os, så var der nogle tests, det var der i hvert fald i dansk, matematik og engelsk. Mm. Sådan en, altså bare en test om, hvor man lå niveaumæssigt. Altså der var ikke noget i det overhovedet, det var ikke noget, man skulle være nervøs for. Det var egentlig bare, så læreren vidste, jamen, hvad skal han eller hun altså lægge sit fokus på. Så jeg vil sige, min oplevelse i hvert fald er, at der er blevet taget rigtig godt om det der med, jamen, der er, hvis der er nogen, der har lidt svært ved det, og der føler, at det er et ret stort spring i niveauforskel fra 9. til første G, første HF, hvor det var, jamen så, altså det er i hvert fald, jeg kendte ingen i min klasse i hvert fald, der blev slået 100% ud af det, fordi lærerne var sgu gode til at være med til at hjælpe, og hvis folk bare var ærlige og sagde, prøv her, jeg har sgu lige de her problemer med det her, jamen så blev der taget hånd om det, yeah. Så jeg føler faktisk, det er sådan ret naturligt. Selvfølgelig er niveauet højere, det kan man jo ikke komme udenom, men det var slet ikke, altså, yeah. Det kommer også an på, hvor man ligger. Cross, jeg bliver nødt til at afbryde dig, fordi at, jeg er kommet i tanke om den der, jeg havde i liggende på tungen lige før, og jeg bliver nødt til at sige det, jeg glemmer. Okay, nice, kom. Du kender godt feeling, ikke? Sådan, man bliver nødt. Ja. Men det var egentlig bare sådan, at jeg har jo også rykket mig fra, at da jeg startede på efter, var jeg sådan, på en eller anden måde, det er et fængsel de næste 2 år, til at jeg rykkede mig frem til, at det sidste halvår, der var jeg sådan, det skulle jeg nyde, og sådan, jeg følte, det var meget tomt, at man sådan sluttede af nu. Sådan, at man gad faktisk ikke at slutte, hvis det giver mening. Hvor, det forstår jeg godt. Hvor sådan, inden jeg startede på efter, var jeg sådan, okay, jeg skal bare lige lide i 2 år. Ja, nemlig. Og så kan jeg lide ud. Og det, sådan, ja, det endte jo så bare med det sidste halvår, der var sådan, det må ikke slutte det her, og gilderne må ikke slutte, og bla bla bla, så videre, så videre. Sådan. Nå, det var bare lige det. Det var sådan mega sidespor, men det var bare lige, jeg havde virkelig, ellers havde det irriteret mig. Jeg har aldrig tit sat og tænkt på det, imens du snakker. Så er det sådan, jeg er multitasking. Men ja, jeg er helt enig. Okay. På vores HF, ja, nu går vi begge to på HF, så jeg ved ikke, om det kører sådan på STX, men vi havde også, både i engelsk og matematik, mener jeg det var, hvor vi også blev fordelt på 4 hold i forhold til niveau. Så vi havde så en test inden. Ja. Og det var en nedtur, det var, at i vores engelsk ved mig, der er selvfølgelig, min computer skal opdatere, Windows opdatere. Så jeg fik en halvdelen af tiden, fik jeg kun til at lave den fucking engelsk prøve. Oh my god. Og det endte med, at jeg var 0,4% fra at ryge på det samme hold, som alle andre mine venner var på. What? Men den med, at jeg røg på et helt andet hold. Nej, det fandt man lige. Og selvom jeg kun legit havde halvdelen af tiden, så var jeg 0,4% fra. Det er sådan lidt. Men igen, den, igen med sådan, at jeg kom jo ind et sted, og igen, det var bare sådan endnu mere modvind, følte jeg på det tidspunkt. Men sådan, jeg kom jo bare et sted hen igen, en anden anderledes klasse, som jeg ikke snakkede så meget med, men sådan, så prøvede jeg jo bare at vibe med dem, der var. Igen, for det bedste ud af alle sådan situationer, har jeg virkelig prøvet på. Ja. Og det endte så også med at være meget hyggeligt at have engelsk med dem, jeg nu havde engelsk med, selvom jeg ikke havde det med alle mine venner, som jeg egentlig godt gad fra starten jo. Det er altid noget, det er altid noget. Altså, jeg har lige en pointe i forhold til det der med, fordi du nævnte med ikke at lave så mange lektier, også fordi jeg kan se, der er et andet spørgsmål, der er også en, der spørger specifikt sådan, skal man lave alle lektier? Yeah. Og det der med, at der er nogen, der siger, man kun skal lave aflevering og så videre. Altså, der tror jeg virkelig på det punkt, at vi er ikke de helt rigtige at spørge, fordi du lyder til at være slacker number one. Yeah. Og jeg var sådan, jeg er sådan typen, du ved, jeg springer over, hvor gæde er lavest, hvis jeg kan. Yep. Altså, det er sådan, jeg vil dog sige, skal vi fra at være god. Okay. Jeg tror, jeg missede 2 eller 3 afleveringer max på de 2 år. Men det er jo nemlig også, altså, det 100%, altså, hvis der er et sted, hvor du skal sørge for, at du laver dine lektier, så er det afleveringerne. Ja. Så længe du laver dem, og du selvfølgelig, altså ikke fordi det skal være top notch hver gang, men så længe vel læreren kan se, okay, han har gjort det, han har lagt lidt effort i, altså, men allerede der, trust me, så er du så godt. Ja, fordi mit, det var sådan noget, det var selvfølgelig altid last call fra min side af. Så det endte jo med, at jeg stod i den her situation, okay, skal jeg bruge energien på at lave lektier, eller skal jeg bruge energien på at lave afleveringer? Så skal man selvfølgelig putte energien over i afleveringerne. I hvert fald HF-mæssigt. Selvfølgelig så er der jo årskarakterer alt muligt på STX, så det er rigtigt, ja, det er rigtigt. Det, der burde man måske, der skal I nok ikke lytte til vores råd. I skal i hvert fald lave lidt flere lektier, end jeg gjorde, hvis I går på STX. Ja, jeg har også hørt, at jeg har hørt historien generelt, at på HF, der er det virkelig sådan, at der er meget mere sådan, du ved, tolerance over for sådan noget. Altså, hvis man ikke lige laver sine ting, altså, så du kan godt lige tale dig ud af, du kan godt lige slippe af sted med det. Men jeg har hørt på STX og HHX, tror jeg, at der bliver sådan noget sådan,
hvert fald hårdere ned på det. Det er bare historier. Ja, ja. Men jeg ved i hvert fald også, netop som du selv siger, at hvis du ikke lige kom 100% forberedt, så var det ikke fordi, det var jordens undergang i hvert fald. Nej. Altså der er også en, der spørger sådan, altså selvfølgelig i forhold til sociale har vi været inde på, så hvad vores forhold var til alkohol, om det sådan, ja, hvordan det ændrede sig helt præcis. Altså mit, det har jo været sådan, igen som sagt, jeg har været til max 2 fester, inden jeg sådan starter på gym. Det er jo virkelig ikke så meget, fordi der er jo nogen af jer derude, der starter allerede i 7. klasse med at drikke, eller sådan noget lignende. Det er fuldstændig sindssygt. Men for mig, der var mit turning point, det var jo, som jeg har fortalt, den der introfest, hvor jeg fik lidt for en pige. Det gjorde mig sådan. Og så var det også fordi, jeg kan huske, at vi kommer ind i de nye klasser, der bliver jeg igen, som sagt, inviteret ud af en gruppe venner. Det var blandt andet, altså Naja og Freja, dem der, som jeg har nævnt, blev jeg inviteret af en af mine drengevenner ud til dem, fordi de snakkede meget med dem. Og der var jeg sådan, de gik jo i min klasse, de der piger der, og ham, drengevennen, der havde inviteret mig, jeg i introklasse med ham, jeg gik ikke i klasse med ham længere, så jeg følte mig lidt tvunget til at tage med, for jeg på en eller anden måde kunne begynde at vibe med dem, der rent faktisk gik i min klasse. Ja. Og ja, det var så også der, hvor det ændrede for mig, fordi jeg blev, så hoppede jeg jo med, og begyndte også at drikke derude, og det var sådan det, der ændrede det for mig. Det var fordi, jeg godt kunne mærke, at det skal ikke lyde som om alkohol selvfølgelig er løsningen, fordi du har jo klaret det fint, kan man sige. Men for mig, der var det jo sådan, jeg åbnede mere op, og jeg blev mere social af det, og det endte jo med, at jeg blev tættere med dem, jeg havde rundt om, ved at tage til fester og drikke med dem, og så videre. Ja. Altså til det punkt, der vil jeg i hvert fald sige, ja, at der har det været meget anderledes for mig, på grund af netop det der med, at, well, så den dag i dag drikker jeg slet ikke, men også dengang. Altså det er virkelig, hvis vi går helt tilbage til det der med vores tanker, inden at vi startede på HF, der var min allerstørste frygt. Det var det der med, at, om jeg ville blive, du ved, sådan ende med at være lidt udenfor. Jamen det gør man faktisk ikke, synes jeg. Jeg ikke drak. Og det gør man bare overhovedet ikke. Altså det er virkelig, jeg kan selvfølgelig ikke sidde og love guld og grønne skove, for der er måske bare nogle mennesker, der er idioter, men jeg tror faktisk virkelig, man bliver overrasket over. Det gjorde jeg i hvert fald. Jeg lærte det virkelig. Altså, det er en lektie, jeg får altid huske på, at det, du bliver fandme ikke så hårdt. Hvis I har oplevet det før, så er jeg virkelig ked af det på jeres vej i hvert fald. Men jeg har aldrig faktisk blevet sådan nærmest bare dømt som en eller anden taber, fordi jeg ikke drikker. Tværtimod nærmest, så oplever jeg tit, at folk synes, det gør mig nærmest mere interessant, for det er sådan, oh wow, det vil vi gerne høre mere om, og sådan noget der. Sådan, wow, det er meget specielt. Yeah. Og jeg var bare sådan, altså, jeg var, altså virkelig, altså, som Matt også siger, bare sørg for, at man i det mindste stadig viser interesse for at deltage i det sociale. Mm. Altså det her med, at, jamen, at du møder op, og for eksempel til, netop introfesten er en rigtig god idé at komme til, en ligegyldigt hvad. Eller første fredagscafé, sådan noget der. Altså de første sådan nogle ting, fordi du viser bare den der, okay, også selvom man netop ikke drikker, for jeg var jo bare ærlig at sige, jeg drikker ikke, men folk var stadig sådan, okay, det kan godt være, at han ikke drikker, men han er stadig med. Han har stadig lyst til at være en del af fællesskabet. Altså, vi kan snakke med. Den værste feeling er jo, hvis man, lad os sige fredag introfest for eksempel, og så man kommer mandag i skole, og man ikke er taget til introfesten, og så alle andre rundt om snakker om det ene eller andet, eller tredje eller fjerde, om hvad der skete til den fucking introfest der, og man så ikke har været en del af det. Det vil i hvert fald, altså det kan jeg nærmest ikke understrege nok, det er, at hvis I er nogen, der sidder derude og ikke rigtig er så meget til der med fest og druk osv., fuldstændig ligesom jeg, så skal I ikke lade det være bange for, at det er det, der slår jer ud i hvert fald, fordi hvis man bare lige kommer, altså som sagt til det første, så kan man mere hen ad tiden sige, fordi så har folk også fået den der respekt for det, du ved. Ja, lige præcis. At det var, altså jeg blev stadigvæk inviteret med til fester selv, altså i starten af andet år og sådan noget der, og selvom folk vidste, jeg sagde nej, så var det bare sådan, nå, okay, fair nok, vi har respekt for det. Så 100%, altså det kan jeg virkelig godt understrege nok. Ja, altså jeg vil også sige, i forhold til mit sådan, bare lige for at gøre det clear, altså det er jo fordi, jeg har følt mig tvunget til at skulle drikke alkohol, for at det skulle fungere. Jeg har altid gerne vil faktisk ind i den branche, og sådan drikke og sådan have det fedt over det. Den branche, men jeg var sådan, altså prøve at være i det miljøagtigt, fordi jeg havde aldrig reelt set sådan følt, jeg havde chancen for det. Og nu var der endelig nogle af mine venner, der sådan inviterede mig til fester, sådan, så var jeg sådan, blev nødt til at gribe chancen. Ja, helt klart. Så det igen, som sagt, jeg har festet med folk før, som ikke drikker alkohol, og sådan, selvfølgelig så handler det også om, at man skal også have rigtige mennesker rundt om sig, og alt det der, men jeg tror, at de fleste, de sådan, altså, det er sgu ikke, fordi det går så meget
Altså, det, der skal ikke ligge så meget i det. Sådan. Det er ikke fordi, man skal føle sig tvunget. Det er faktisk bare det, jeg prøver at sige. Man skal ikke føle sig tvunget til at hoppe ud i noget, man ikke har lyst til. Præcis. Ja. Ja, Kraus. Jeg ved ikke, om der er mere, vi skal ind på. Nej, altså det ligner, hvis den kommer ret rundt om alle spørgsmål og sådan noget der i hvert fald. Ja, yeah, det synes jeg også. Det ser rimelig fint ud. Altså jeg føler i hvert fald bare, at sådan, hvis der er en ordnet pointe, jeg bare sådan gerne vil slutte hele det af på, det er bare, at altså, kig på Matt og jeg. Altså, lyt til, hvilke typer af personer vi faktisk var, inden vi startede, og se, hvor vi står den dag i dag. Legit. Altså, jeg er fucking ligeglad. Vi kan gøre big up os selv på det her, fordi det er... Ja, fuldstændig. Yeah, I don't give a shit. Men også bare... Altså virkelig, altså 100% ananas i egen juice, men det skal der også være plads til. Også bare fordi, jeg håber virkelig, at folk, der har set med, lyttet med, whatever, tænker, jamen, måske ser de lidt sig selv i samme position, og så kan de bare se på, at vi har klaret den, og vi havde vores udfordringer along the way. Men det er så slemme, jeg var droppet ud og så videre, men alligevel, we made it, fordi altså, vi havde det her mål, og vi satte os for at opnå det, og det gjorde lige vi. Præcis. Altså, jeg har det også sådan igen til folk, der ser med. Hvis I går ind og ser videoer af mig for 2 år siden, så vil I instant se, og det er sådan... Selvfølgelig har der også noget at gøre med udseende, men bare sådan udadvendt, hvordan man ser ud og så videre. Altså, ja, det er i hvert fald, jeg vil også sige, og det kan også godt være, jeg håber også, der er nogen, der måske ser med, som måske troede, de stod i en virkelig, virkelig slem situation, som måske siger, okay, det er måske ikke så slemt alligevel-agtigt, de har trods alt klaret det, så burde jeg også kunne gøre på en eller anden måde, sådan, eller jeg står i en lige så slem situation som dem, men de gjorde det, så kan jeg fandme også eller andet. Præcis. Jeg synes lige meget, hvad... så skal man ikke lytte til Matt for 2 år siden, der havde planer om at droppe ud efter 2 uger. Verdens dummeste idé. Så jeg vil virkelig anbefale folk, giv det et godt run, komme til de første fredagsfest, komme til den første introfest, vær åben, og så til efterårsferien eller juleferien, hvis den lærer, det er gået af helvedes til, så tag den derfra. Men jeg synes virkelig, man skal... Så kan man evaluere der. Fordi der har du altså, virkelig givet et godt skud. Man skal virkelig have sådan 2-3 måneder under huden minimum, for at 100%. Kunne mærke det. Fordi igen, som sagt, min introklasse, vi begyndte først at vibe sådan rigtig, rigtig godt, lige efter juleferien. Men vi havde det sådan godt inden, men sådan... Okay. Men altså, det var slet ikke det, men jeg følte også sådan, efter juleferien, der var folk virkelig sådan trygge om alle... hvor inden juleferien var, altså der var der jo kommet de der små grupper, som sådan snakkede sammen, hvor det begyndte mere at blive et fællesskab efter det. Ja. Så det siger også noget om, hvor lang tid der godt sagtens også kan gå, og det er naturligt, at der går så lang tid. Præcis. Ja, uden tvivl. Ja, og så bare i sidste ende, tankegang om at få noget til at, altså at du altid har en back-on plan med en gymnasiel uddannelse, altså den er jo også... ligger her, og det feeling i at blive student, altså jeg kan ikke beskrive det over for folk, det er 2-3 års sved og hårdt arbejde hver 100%. Det er det, uden tvivl. Jo, der er faktisk lige en sidste ting, som jeg faktisk troede, der var en, der havde spurgt om, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan finde det, men der var en, der havde spurgt os om, hvad vi havde planer om efter. Sådan, jeg kan godt se det her. Nå ja, okay. Det var bare lige sådan kort, altså hvad er dine planer nu? Efter gym, fordi det er jo faktisk også en situation, som folk kommer ind i sådan. Fordi jeg har nogle venner lige nu, der virkelig står i fucked situationer. Sådan, de er virkelig sådan, okay, hvad nu gør man med livet? Sådan, hvor går man hen og bange for, at man for eksempel bliver ensom eller whatever. Altså sådan virkelig langt nede i et dybt hul, og der prøver jeg jo selvfølgelig bare at hjælpe dem med mig, fordi jeg føler jo, at jeg står i en ret stabil position lige efter. Ja. Men ja, what's your plan? Jamen altså, se, det er jo også sjovt, du nævner det der også, fordi det er bare sådan, altså specielt for mig, at du ved, 4 år gået hver eneste dag, ligegyldigt hvad, om jeg har været i gang med HF, eller om jeg har, du ved, lige haft en af mine drop-ud-pauser, så har det jo altid været sådan, når man, du ved, det har altid fyldt noget i hverdagen, den der er HF. Det er bare sådan, nu har jeg den. Hvad fanden skal der ske nu? Altså, hvad er det nye mål lige pludselig? Og jeg, honestly, så er jeg bare på et punkt nu, hvor lige nu vil jeg bare slappe fuldstændig af, nyde en velfortjent pause. Jeg skal bare arbejde, tage ud og rejse, lære mig selv bedre kende. Fodboldrejser, Kraus. Come on. Hvad for noget siger du? Fodboldrejser. Come on. Ja, selv skal vi det. Det bliver det fedeste. Ja, 100%. Ja. Jamen, det bliver banger. Altså, det er, altså, og jeg, virkelig, jeg har bare sagt til mig selv, prøv at høre, en eller anden dag, der kommer en eller anden dag på et eller andet tidspunkt, helt naturligt, hvor jeg
når på et punkt, hvor jeg tænker, prøv at, jeg vil sgu gerne videre nu. Ja, lige præcis. Og så kommer den dag, og så tager han til den tid. Ja. Så begynder vi igen, om det så hedder uni til den tid, eller hvad fanden det hedder. Det er en helt anden snak til den tid. Men lige nu, sådan dybt seriøst, jeg bruger absolut ingen tid på at tænke på det overhovedet, fordi det er slag, når der fylder noget. Så du skal arbejde, jeg ved også, du skal flytte. Ja, en måned. Yes. En måned, og det bliver fucking spændende. Og hvad med YouTube Crush? Jamen, altså, det er jo planen, at YouTube skal være sådan full-time, så meget som det nu kan i hvert fald, og så bliver det så voldt ved siden af. Mm. Forhåbentlig bliver det sådan, at der faktisk ligger noget behov for noget vold. Mm. Er der selvfølgelig lang vej, men jeg håber på, at det er YouTube, der kan være absolut sådan, du ved, main, altså, the main thing. Ja, også lige, altså, lige for at vende dit med sådan, det altid lå i dine skuldre i de der 4 år, med at det altid var i baghovedet. Det var det netop også for mig mit sabbatår efter 9. Sådan, lige meget hvad, så havde jeg den der tankegang, på et eller andet tidspunkt skal jeg jo på gymnasial uddannelse. På et eller andet tidspunkt, eller det følte jeg i hvert fald. Jeg ved godt, der er selvfølgelig nogen ude i livet, der klarer sig rigtig, rigtig fint uden. Men for mig, der havde jeg et behov for, at den skulle jeg have under mig. Så det sabbatår, jeg havde, endte jeg bare med ikke rigtig at få så meget ud af, fordi jeg godt vidste, at på et eller andet tidspunkt skal jeg starte, og på et eller andet tidspunkt skal jeg igennem det. Og sådan lige nu, der føler jeg bare mig som en fri fucking fugl, der bare... Præcis, fuldstændig. Altså, det er helt vildt. Ja, jeg ved ikke, om du sådan, hvad, altså, er der sådan nogle mål, du har sat i forhold til, altså sådan, enten fodbold, eller hvad med, altså sådan, jeg ved jo, nu har jeg lidt insight af viden, kan man sige, sådan lidt fitness og sådan lidt af hvad, har du vel også lidt planer om? Ja, men det er jo, sådan nogle ting nu, altså det er fokuseret på de ting, som jeg egentlig har negligeret fuldstændig, imens jeg var på HF. Yeah. Altså, jeg lavede ikke YouTube, jeg passede overhovedet ikke på min sundhed, fordi det var bare sådan, altså jeg var typen virkelig, du ved, jeg kunne sidde en tirsdag aften med en altså opgave, aflevering jeg skulle lave, og bare var sådan, okay, prøv at høre, Mads, hvis du skriver den her aflevering, så går du ned og køber en Ben & Jerry's. Yeah, altså det var, du ved, sådan noget der. Altså jeg har negligeret alt, bare for at kunne, altså nærmest bare sådan sacrificed alting for at kunne opnå den HF, så det er bare sådan, nu føler jeg bare, der er så mange sådan løse ender, der bare skal samles op på, det bliver mit næste mål, du ved, som du siger, sådan noget fitness, fodboldrejser, YouTube, alle de der ting, jeg bare gerne har ville, men ikke har kunnet ordentligt på grund af HF, det skal bare, altså, til det full fucking max. Ja, og det er jo netop den, jeg har jo stået i samme båd, det er derfor, jeg er kommet så hurtigt i gang med mine ting, fordi jeg har bare ventet på, at jeg kan komme i gang. Ja, præcis. Fuldstændig. Men ja, lige sådan i forhold til mig selv, så er planen selvfølgelig også et sabbatår, og gerne lidt flere. Sådan, jeg har ikke nogen som helst planer, lige nu i hvert fald op i hovedet, om at skulle på uni, men det kan jo, altså som sagt, altid ændre sig. Så det er ikke, fordi jeg vil udelukke det, men jeg er rigtig, rigtig langt fra lige nu. Nej, men ellers så, jeg har jo, det er jo faktisk lidt ligesom det samme som dit, som meget det samme. Altså, jeg har jo et arbejde ved siden af 3 gange i ugen også, bare lige for at få noget fast økonomi også, så jeg har en god chat penge til noget fodboldrejse, og kunne opsætte content på den måde, og så selvfølgelig har jeg mit YouTube, som jeg jo, som man nok kan se på mine 2 kanaler nu, i hvert fald sikkert en kanal, som det her rører på, at der er i hvert fald blevet skruet op for opløbsene. Ja, og så har jeg jo selv ambitioner om sådan fitness også selvfølgelig også. Jeg er jo kommet godt i gang. Jeg ved ikke, om det rører ud. Jeg gider ikke love noget podcast, men jeg er jo... Jeg besluttede mig for den 19. juli. Var det ikke der? Jo, det var mandag den 19. juli, tror jeg det var. At jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at optage sådan ens forløb. Og så sagde jeg til mig selv... Okay, det synes jeg er nice. Præcis 4 uger... 28 dage fra den 19. juli, der bliver det den 17. august, eller 16. august, og der skal jeg så til London. Så jeg tænkte, at inden for den periode, de 4 uger der vil jeg godt se, hvordan jeg kan rykke mig. Så lige nu, der er jeg faktisk i gang med at sådan optage, bare sådan en måned, hvor det både er træning og kost, og, sådan, og så for hver uge ligesom veje mig, og sådan dele min oplevelse med det. For at ligesom lave sådan noget post-studentertid, og back on track efter bare fuldstændig usikker efter at have taget 4-5 kilo på, eller hvad, den bliver ligesom godt at smitte igen. Så det synes jeg virkelig nice. Ja, det synes jeg så det glæder jeg mig til. Og så spare en helvedes masse penge op igen, fodboldrejse vil jeg super gerne, og så har jeg et lille mål om i starten af 2022, at jeg gerne vil flytte hjemmefra, men det er ikke fordi jeg er travlt. Nu må vi se. Nu har folk i hvert fald fået en rigtig, rigtig fin insight om os begge to. Sådan. Ja, det skal jeg love for. Ja. Okay, det synes jeg er nice. Ja. Det synes jeg er fedt. Så. Jeg vil faktisk også lige sige en ekstra pointe til det. Altså, jeg kommer også stadig til at arbejde videre med mit mentale. Ja. Fordi det er sådan, altså, jeg føler, at det, jeg har opnået den her HF, det er bare sådan unlocked så mange andre ting nu, fordi jeg tænker, men nu har jeg opnået den her store
ting, altså den her succesoplevelse, jamen, altså hvad fanden kan jeg ikke nu? Jeg er blevet så meget mere sulten efter det der med at lære mig selv endnu mere at kende, også fordi nu kigger jeg tilbage på andre ting, som jeg har problemer med før, som ikke har været skolerelateret, men andre ting, hvor man kan sige, jamen, altså, nu vil jeg gerne arbejde på det også, så jeg ikke falder tilbage i den samme gamle trap, jeg var i helt tilbage, før jeg overhovedet startede på HF. Altså, så jeg kommer også stadig til at arbejde med psyken og så videre, fordi det har jeg virkelig fået, det har bare fået smag for, det synes jeg sgu også spændende. Ja, det kan jeg også godt forstå. Især når det er, at du, ja, som sagt, har fået lidt blod på tanden efter at have succeeded i HF-tiden der, når man har set det som et sådan ret sort hul på en eller anden måde, at man så alligevel er kommet op af det. Så det kan jeg sagtens forstå, og det er også super vigtigt for folk derude, også det mentale helbred igen. Som sagt, den bedste investering, det er altid i sig selv. Det er det. Den kan, der kan 100%. Være så meget mere i det. Men ja, jeg har lyst til at sige, hvad jeg har været igennem. Nu har det næsten også været 2 timer. Jeg ved ikke hvorfor, også når jeg lavede søndagspodcast back in the days, jeg var altid bange for, at du ved, sådan efter 25 minutter, så går man kold. Seriøst? Ja, og jeg var sådan lidt også til, altså jeg vidste godt, vi havde rigeligt at snakke om, men jeg var jeg var stadig lidt bange for sådan, du ved, efter en halv time. Jeg vil gerne have den til at være en time i hvert fald. Ja, ja. Altså nu, altså jeg føler bare, at man sådan nok kunne stoppe, eller man kunne sagtens fortsætte med at snakke for flere. Kunne sagtens finde flere ting, komme ind på sagtens, altså 100%. Ja. Men det er også bare, altså nu kender jeg jo så sjovt nok selv godt til det på grund af relevant podcast, men det er sådan, altså man lige pludselig bare sådan, oh shit, bare sådan, vi er faktisk gået meget over, hvor jeg havde forestillet sig, at man ville kunne komme op men på. Men var det ikke også noget med sådan, i sådan back in the days, altså jeres var en time, og sådan, nu føler jeg nærmest alle jeres er 2 timer. Ja, præcis. Ja. Altså, det var sådan, og vi var dengang sådan, vi skal helst ikke få den for meget over en time. Ja. Nu er det bare sådan 2 timer, konsekvent, fuck it, jamen, let's go. Det. Altså, så. Ja, Cross, jeg vil sige kæmpe tak, fordi du gad med. Selvfølgelig, det var en fornøjelse. Virkelig hyggelig, og jeg håber til folk derude, der har lyttet nu, som starter på gym, eller starter på gym om et år, eller whatever, hvornår I ser den her. Hvornår I har lyst. Hvis I ser den her, så kunne det jo være, hvis I skal starte på gym om 3 år, så kunne I jo have set den om 3 år, så være sådan, lige skal gå ind og rewatch, men altså, jeg håber, vi har hjulpet nogen, og måske gjort jer lidt mere trygge på de forskellige ting. Helt sikkert. Og så klø på, og tro på jer selv, og nyd det. Altså, virkelig, hvad? Jeg har faktisk lige et rigtig godt råd, fordi det føler jeg ikke, at vi fik understreget nok. Sådan, vi snakkede lige om det der med, at du nævnte det der med, at du havde de der 2 uger, hvor du bare var sådan, nah, fuck, guess I'll drop out, du ved. Det er sådan, altså, det er en virkelig god pointe også, at man skal heller ikke give op for hurtigt. Mm. Altså, det er sådan, det, altså, selvfølgelig kan man opnå modgang, men det føler jeg faktisk, man skal være forberedt på, at det kommer du til. 100%. Du kommer til at have en periode, hvor du måske tænker, og det er fair nok, at som du selv siger, hvis så trækker den sådan det der halve år, og stadigvæk har det som fair play, ikke noget der, men altså, det er ikke, du er ikke en fiasko, fordi du dropper ud, men du skal i hvert fald bare ikke, lige snart du allerede har den første tanke, bare sådan, nu dropper jeg ud, fuck that. Overhovedet ikke, fordi man skal bare tænke på, hvor man står henne om sådan halvandet år, så, eller hvad man ens plan er, og det er igen som sagt, jeg siger det til jer derude, jeg havde legit planer om det, og jeg var så ligeglad, og det var legit min mor, der næsten igen som sagt plader mig, og det var det der opkald, jeg fik, der fik mig overtalt til det. Fra starten af har jeg legit haft brug for hjælp for at kunne starte, og sådan, nu kigger jeg tilbage, og sådan, hvis jeg var droppet ud efter 2 uger for 2 år siden der. Det er sådan legit skræmmer mig. Altså jeg får det fysisk dårligt i kroppen. Ja, det forstår jeg virkelig godt. Altså virkelig dårligt. Sådan, det skræmmer mig at tænke på. Så det er bare lige, jeg vil putte det minde til jer derude, sådan, i hvert fald for min side. Og igen, I hører det jo for 2, som er de mest skoletrætte mennesker, altså sådan, hvad man skal kalde det, altså dårlige mennesker. Fuldstændig. Fuldstændig. Altså spot on. Ja, så det, put det i mente, og så tror jeg, vi runder af. Jeg tror ikke, der er mere at sige nu, men det har i hvert fald været fedt, og jeg synes, det har været en podcast, jeg også, måske selvom et par år, de kunne kigge tilbage for sjov på efter studenter. 100%, det er godt. Ja, så videre, altså, god minde, podcast. På det tidspunkt, så man ser rykke sig endnu længere, så man bare tænker, hold da kæft, dengang. Altså, vi troede, vi vidste noget dengang. For at fucking se, hvor langt vi er kommet nu. Altså, til den tid, der er vi fucking ripped. Yeah. Og vi sidder bare nede i rum og ser fodbold hver eneste weekend. Og det var sådan, hey, yo, life's good, fucking you know. Fucking dumbass kids, der sidder der. Præcis, fuldstændig.
Ellers sidder jeg på gaden og ser den på 4G, men okay, nice. Det må vi finde ud af til den tid. I hvert fald, så smid et like. Kommer der søndagspodcast næste uge? Nej, det gør der ikke, så. Vi retire igen. Ej, hvis jeg lige pludselig føler for, at jeg skal lave en eller anden bestemt podcast, så laver jeg det. Det er det samme med den her. Det er bare sådan lidt, jeg føler for det, og jeg synes, det kunne være smart, og du har et godt budskab, hvad fanden man kalder det. Så det gjorde vi. Nu! Man har svært, jeg har svært ved at runde podcast af, kan jeg godt mærke. Nej, men JK, han plejer bare at sige, det ved jeg faktisk ikke engang, hvordan han plejer at gøre det heller. Ja. Det er bare sådan, nå, jeg tænker, det var det for den her podcast crowd, så jeg kan bare sige, at tusind tak, fordi alle sammen, smid like og peace, eller hvordan der han siger. Jeg kan ikke engang huske det. Bare sådan, lad mig sige, nej, okay, vi ses næste uge. Ja, præcis. Fuldstændig. Tak fordi I gør sig med, folken. Smid like, subscribe, skriv noget kommentar, hvis jeg har nogle ekstra spørgsmål. Det er lige det sidste her. Hvis jeg har nogle ekstra spørgsmål, skriv det gerne. Vi skal nok tjekke kommentarerne igen. Det bliver i hvert fald spændende at høre fra jer. Også mine DM's på Insta er altid åben, så hvis der var noget, I følte, der ikke blev uddybet, godt nok fra min side af, I er velkommen til at skrive, så skal jeg gøre mit bedste for at vende tilbage. Samme min vej, selvfølgelig. Og I må have en fortsat god søndag, og så ses vi selvfølgelig i næste video på et eller andet tidspunkt. Husk at tjekke Kraus ud nede i beskrivelsen. Nu skal jeg ikke sige mere, men ja, Kraus, shoutout til dig, kæmpe shoutout. Vi ses i næste video.